Det er introen til en af de sidste afsnit for i år, for det mest underlige år nogensinde. Men også et år, tror jeg, hvor man får tid til at reflektere meget. Og især har jeg reflekteret meget over, hvad jeg egentlig vil bruge resten af min år på. Og der har jeg fundet ud af, at man skal arbejde med ting og gøre ting, man godt kan lide. Og det skal helst være i hverdagen, ikke kun i weekenderne. Så i alt dårligt findes der altid noget godt, tror jeg. Og i dag har jeg en guilty pleasure gæst med, tror jeg, i min podcast. Fordi at hvis der er nogen, der tror, at jeg sidder og så rigtig meget bag i dysten, så vil de tænke, what the fuck sker der her? Men jeg har været så heldig og privilegeret, at jeg har fået vinderen af sidste års bag i dysten med, Fred. Frederik Liggaard, velkommen til. Tak skal du have. Vil du nogensinde tro, at Jesus og mig sad og så bagdisten for fuld skrue og var helt op og flyve og sådan noget? Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så nej, virkelig ikke. Altså, jeg vidste virkelig ikke. Det kom bag på mig. Ja, jeg kommer, men jeg synes bare, det er fedt. Jeg kommer jo fra at have lavet gangster-rap-interviews og fodbold-interviews og alt muligt andet. Og så, jeg elsker også prøvende priser og sådan noget. Altså, jeg tror, jeg har set alle 12 sæsoner, eller hvor mange der er. Ja. Ej, men det er da bare så fedt. Ja, men det er hyggeligt. Det er sådan en ting, man skal se sammen med folk, synes jeg, bag dysten. Mm-hmm. Det er bare, jeg kan godt lide håndværket, jeg kan godt lide den der dramaturgi, altså den der måde, de bygger det op med redigeringen af spot on. Det er sådan rigtig, ja. De har virkelig redigeret det på en skør måde, så man bliver helt, hvad sker der nu og sådan noget, ikke? Ja, det er jo egentlig et ret underligt format. Altså, ja, det bare handler om folk, der skal bage nogle kager. Altså, når du virkelig tænker over det, så er det sygt underligt, at man kan få folk til at sidde og se folk, der laver kager. Ja. Altså, det er virkelig sådan, at man skærer ud i pap, ikke? Men på grund af den måde, og personlighederne, og den her konkurrence, og jeg er sådan bare en konkurrencemenneske, så er jeg sådan lidt, og sådan noget. Ja. Det er sjovt. Det er bare vildt. Men jeg tror, man skal kunne lide mad. Altså, det bare en lille smule. Ja. Tror du ikke det? Jo, og synes det, jo, jeg tror, man skal synes, mad og råvarer er interessante. Mm-hmm. Og teknikker. Ja. Altså inden for madlavning. 100% og kreativitet og sådan noget, og underlige ting og sådan noget. Men samtidig måske ikke, fordi jeg kender mange, der synes, det, at kagerne er mindre kedelige, eller er sådan mere kedelige, men at det er sjovt at se personerne. Det er rigtig mange, der siger. Det forstår jeg ikke rigtigt. Men det er jo også derfor, folk ser reality. Jo. De vil jo bare gerne have nogen, de kan elske eller have. Det. Og det er jo et reality-program. Ja, på en måde er det. Det er det. Altså, men det er bare med lidt mere stilede mennesker. Det er sådan lidt mere normale mennesker, som er sådan gode værdier og sådan noget. Det er rigtigt. Jeg havde svært ved at acceptere, at jeg havde været med i et reality-program. Da jeg fandt ud af det. Jeg kan huske, at jeg fik sådan en besked. Jeg boede i New York, da det blev sendt. Hvor jeg fik sådan en besked, hvor der stod, sådan, du er nomineret til årets reality, babe. Nej. What? Jeg havde overhovedet ikke gennemtænkt, at det var et reality-program. Altså overhovedet. Men hvad tænkte du så, hvis du fjernede reality, og der stod babe? Du, så tænkte du, okay, det er jo positivt. Der er ikke noget negativt i det jo. Ja, nej, det er rigtigt. Ja, det kom lidt bag på mig. Det gjorde det. Ja. Mm. Men i hvert fald, så er den god nok. Du er kæmpe fan af bagdysten, og vi har en af de mest eksklusive gæster inden for bagdysten i dag. Du har været en vild tur igennem alle mulige ting, og noget af det, der inspirerer mig allermest, det er den tilgang, du har haft til det efterfølgende, sådan meget sådan iværksætteragtig. Men vi skal tage den lidt tilbage, lidt længere tilbage før bagdysten. Du er 25, ikke? Jo. Ja. Da du er ung, du ved, sådan fra plus 14 opad, bager du og sådan noget, og laver du, hvad laver du af ting sådan i den tid? Jeg bager i hvert fald ikke. Du laver altså, bager ikke en boller? Nej, sygt. Faktisk ikke. Jeg lavede mad. Jeg har altid været meget interesseret i mad. Okay. Men lavede egentlig heller ikke så meget mad. Når man er 14, så er man sådan 9. klasse-agtig. Ja. Ja. Jo, men jeg gik i 9. klasse på folkeskole. Jeg havde det super nederen i folkeskolen. Og så startede jeg direkte i gymnasiet, fordi det gjorde alle. Så startede jeg på Averhøj Gymnasium. Hvorfor havde du den nederen i folkeskolen? Jamen altså... Det er en god tid, selvfølgelig. Sådan husker jeg det ikke. Ja, er det rigtigt? Jeg havde det sgu ret stramt. Altså, jeg havde svært ved at koncentrere mig. Jeg har ADHD. Ingen vidste. Der blev gjort, eller, altså, det er faktisk først nu, jeg har fundet ud af det. Og blevet udredt, men jeg kunne overhovedet ikke koncentrere mig, og jeg havde bare svært ved skolen og det faglige, og så
hvilket gik ud over det sociale, tror jeg. Jeg skiftede skole, men det vil sige, altså i 8. og 9. klasse havde jeg det ret godt socialt, altså faktisk rigtig godt, men før det havde jeg det mindre godt. Og så gik jeg direkte i gymnasiet efterfølgende, og der havde jeg det ret fedt. Altså, Når du siger, at du blev redegjort fra ADHD, det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Jeg troede faktisk, at ADHD var en af de sygdomme, som sådan altid vil være med en, bare lidt mindre skæve. Det troede jeg faktisk også, men det var egentlig her i foråret, hvor jeg var inde, fordi at jeg var så stresset. Jeg gik ned med stress. Og alle de symptomer, jeg havde, var ligesom sådan, nu jeg blev nødt til at snakke med en læge, fordi jeg blev nødt til at lukke ned. Ja, fordi det var fysiske. Ja, det var meget fysisk, ja. Og så blev du ligesom bare stillet sådan et spørgsmål, som var sådan, er du egentlig nogensinde blevet udredt for ADHD? Og så er jeg sådan, ej, men folk har snakket lidt om det. Altså, det er blevet sagt lidt i krone, og mine forældre har måske også sagt. Ja, man joker altid lidt med folk, der er energiske og sådan noget, og fyrer den af damp og sådan noget. Ja, præcis. Og jeg har altid tænkt sådan, ja, hvis det er det, der giver mig lidt krudt i røven og gør, at der er gang i den, så er det da meget positivt. Men så fik jeg lige snakket lidt mere om det, og fandt ligesom ud af, at de benspænd, jeg har i hverdagen, som er mere lavpraktiske, egentlig også har noget med diagnosen at gøre, og dem kan jeg jo ligesom blive opmærksom på. Ikke bare mig, der er en idiot, altså, men det er, fordi min hjerne har det svært ved nogle ting. Ja. Så jeg synes, det var ret interessant, og så har jeg bare været et langt forløb igennem, og blevet udredt 3 gange, fordi at der har været tvivl om, hvorvidt at det var en ordentlig udredning, og jeg havde det ind og ud, og altså det har faktisk været rigtig op ad bakke. Men man kan godt udrede, men man kan ikke påvise det sådan fysisk, altså i hjernen. Jeg var sådan, kan ikke bare give mig en eller anden scanning, hvor der står noget på et papir, for jeg godt kan lide at have sådan et eller andet bevis på, at det er rigtigt. Ja, det er nemmere. Ja, det er jeg har selv haft stress og angst og sådan noget, at gå igennem alt det, du snakker om, hvor man også bare til sidst siger, prøv at give mig bare et eller andet, altså, så jeg kan gå efter det. Ja. Når man bliver ved med at blive fortalt ingenting. Ja. Men altså, når du tænker tilbage på skoletiden der, og tænker tilbage på, at du så finder ud af ADHD og sådan noget, hvad var det for nogle ting, der var svært ved det? Altså, jeg var sådan en, jeg larmede konstant. Ja. Og når man tænker ADHD og damp, så er det første, man tænker, men man må heller ikke være så lukket og kun at tro, det er noget med det at gøre. Det kan da også være noget med koncentrationsbesvær, kan jeg forestille mig. Ja, meget koncentrationsbesvær, men jeg tror måske også, altså det jeg jo kan se er, jeg har altid haft primært drengevenner, da jeg var yngre også. Og altså jeg tror måske, der har det været lettere at tilgive den der store armbevægelser, som jeg har haft, hvor at jeg kunne bare ikke finde ud af at køre de der spil, som ligesom foregik i de der pigegrupper i en ung alder. Altså, hvor at jeg havde bare svært ved det. Jeg havde meget lettere ved bare at råbe lidt højt, komme til at slå, og så sådan, nå, ej, du er en lort. Okay, fint nok. Lad os lege videre, eller et eller andet. Det havde jeg svært ved dengang. Og så var jeg bare sådan en, altså jeg er virkelig blevet sendt meget ud for døren. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor sygt. Jeg tror ikke, jeg har haft en tysk team de sidste 4 år af folkeskolen. Men det er også det, jeg kan forestille mig, at du siger, du tysk, ikke? Det er det, jeg forestiller mig, du... Jeg tror måske også en dag, jeg har måske ADHD, eller jeg har ikke det sidste bogstav, fordi min kæreste tror, jeg har narkolepsi og sådan noget, fordi hver gang vi ser en film, så falder jeg i søvn og sådan noget. Så sådan, jeg har ikke det sidste bogstav, jeg har kun et eller andet. Ja. Men der er også en anden sygdom, der minder om ADHD, hvor du ikke har det sidste bogstav. Eller andet, ikke? Men i hvert fald, jeg har jo læst mange historier om iværksættere, der har ADHD, hvor de faktisk har brugt det til deres, til et noget plus. Helt vildt. Og når jeg så hører dig sige tysk, så tror jeg bare, at ligesom der findes selektiv hørelse, så tror jeg også, der findes selektiv passion. Altså sådan, hvad er det, du gider at gå ind i? Helt klart. Og der tror jeg bare nogle gange, at man ikke skal se det negativt med ADHD, at man faktisk på nogle punkter godt kan bruge de positive sider af det til at ligesom have drive og have noget passion og have det her ekstra gear, som folk ikke har. For det har jeg faktisk læst om med mange iværksættere. Det er meget rigtigt. Altså jeg kan jo, for eksempel, jeg kan genkende og genkalde altså mange situationer, den følelse af at skulle sidde og lære tysk. Altså så begynder det at kilde i fingrene. Mm. Og jeg kan ikke, altså min krop, den sidrer du kan ikke bare være for at rejse det. Op. Altså så jeg må bare rejse mig op. Jeg kan ikke være i det. Og sådan, det kan ikke gå ind. Jeg kan slet ikke sådan høre det eller forstå det, når det er noget, jeg ikke rigtig interesserer mig for. Mm. Men hvis det er noget, jeg interesserer mig for,
så kan jeg til gengæld opsnappe det på 4 sekunder. Og så, altså, så er det sådan læret på en helt anden måde. Mm. Og det kan jeg også se, jeg bruger det jo rigtig meget i mit arbejde. Altså, og har altid... Altså jeg tror også, da jeg så fik den her diagnose, så kom der også en frustration over for mine forældre, som var lidt sådan, hvorfor fanden har I ikke lagt mærke til det? Eller, og min mor var så sådan, jamen altså siden du har været 3-4 år, så har du bare kunne stille dig foran et lærred og bare male, altså, og været altså fordybt der i 3 timer. Det var måske lidt unormalt, men derfor har vi aldrig været bekymrede. Mm. Så sådan, jeg tror også, at netop, at jeg er i gang med at lære, at jeg bruger det jo bare positivt til de ting, der er positive. Nu har jeg også lige gået igennem en lang periode, hvor jeg har prøvet at spore mig ind på en medicin for at medicinere det. Og har afprøvet 4 forskellige typer af ADHD-medicin. Og er nu ikke på nogen af dem, fordi at jeg fik ikke de der impulser, som jeg bruger i mit arbejde, som gør, at jeg får de idéer, jeg får, og som gør, at jeg kaster noget på jorden og går i gang med noget andet, fordi jeg så, der lå noget chokolade derovre, og noget andet der, og en eller anden silikone, og så gik jeg lige i gang med det, men jeg fik ikke ryddet det andet op, og det gør jeg nok ikke de næste 4 uger. Der kom det lige til at ligge der. Og sådan, altså, men til gengæld får jeg så lavet nogle af de ting, der gør mig glade, hvor at førhen, der var helt, altså da jeg lige var på det der medicin, der var sådan helt ryddeligt i hele min lejlighed, og jeg overholdt alle aftaler, og jeg havde styr på kalenderen og sådan noget. Men jeg fik heller ikke lavet noget særligt fedt. Men det var også falskt. Ja. Jeg har også gået ned på apoteket og var ved at tage den der antidepressive fucking medicin, kigget på den, taget den med hjem, kigget på den og været sådan lidt, mig? Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan lidt, skal jeg tage det her fucking pis? Ja. Jeg er ikke depressiv. Ja. Forstår du, jeg er stresset, men jeg har fucking ikke depression, jeg er glad. Det er ret vildt så lidt. Og så kastede jeg bare den der lort ned i jorden, og så sagde jeg bare, prøv at høre, nu læser jeg 2 bøger, der handler om noget med work-life balance, og noget andet, der handler om sådan noget med meningsfuldhed, og være i nuet, og alle de her forskellige ting, og så lige pludselig så fjernede det bare meget af det. Ja. Altså virkelig. Ja. Og derfor, når du bare sidder og fortæller det der, jeg sidder sådan, det er fordi... Jeg har også meget med rejsen og podcasten. Nu starter vi jo hårdt ud. Altså, nej, men sådan er det. Du ved. Altså, jeg elsker det her, og det er fedt, og det er nice, fordi det her, det er med til at inspirere folk, og med til at ændre nogle ting. Så jeg er ligeglad med, hvordan vi starter egentlig. Jeg synes bare, det er fedt, du gider åbne op. Men vi har brugt meget tid på rejsen faktisk, med at snakke om de her forskellige ting, fordi det er så udbredt. I Danmark, vi har alt. Mm. Altså, du ved, men alligevel er raten for de der ting bare helt tårnhøj. Yeah. Og det synes jeg siger meget. Mit næste spørgsmål omkring det, og så får jeg selvfølgelig også, det er jo altid bare spændende, men vi også snakke om nogle andre ting, nogle hyggelige ting, nogle sjove ballader, men hvad er det for nogle værktøjer, du får til at, ligesom at arbejde med det, med de dårlige ting? Ja, altså, det er jo, at nu har jeg jo så lige prøvet at tage medicinen, og så kunne jeg jo se, at... min opmærksomhed og den måde, jeg kunne lægge struktur, og den måde, det behandlede ligesom mine opmærksomhedsforstyrrelser, gjorde, at jeg lod være at lægge aftaler oven i hinanden, og jeg lod være at køre mig selv fuldstændig ned og have 7 kaffeaftaler på en dag, og 3 møder, og altså for høje forventninger. Fordi at jeg havde et helt andet tidsbillede, jeg var sådan en tidsrealist, og det er jeg ikke. Når jeg ikke er på medicin, der er jeg sådan tidsoptimist, så det er fuldstændig vanvittigt. Jeg tror, en dag er sådan 76 timer lang. og det tror jeg, ved ligesom at have prøvet det af, så har jeg sådan set, okay, nu er jeg i gang med at gøre noget, som jeg helt klart ikke skal, fordi enten så går jeg hen og bliver helt udmattet, og så kan jeg ikke være til stede, eller så skuffer jeg nogen. Og jeg hader at skuffe folk. Så på den måde, altså jeg er stadig virkelig meget i proces, men jeg er i gang med at spore mig ind på at være mere måske lidt mere egoistisk også, fordi at det, ved at være det, så ender jeg i sidste ende med at skuffe færre mennesker end ved hele tiden at ville please alle. Det er meget dybt sagt. Ja, ja, det var det. Ja, meget. Ja. Fordi at jeg tror også, de fleste stressede mennesker er faktisk folk, som ikke er egoister. Ja. Fordi det tror jeg, jeg vil jo blive slået mange gange som en egoist. Men hvis man kender mig, så er det det sidste, jeg er. Ja. Men jeg er også begyndt, som du siger, på det her med, at jeg bliver nødt til at tænke mere på mig selv, så jeg kan være, hvis jeg er den bedste version af mig selv, så kan jeg også være den bedste version over for andre. Og andre skal ikke være alle. Mm-mm. Det skal være dem, som også
altså giver en fuck for en, og så dem, som måske har brug for noget hjælp. Præcis. Altså nogle gange giver jeg også mig selv til folk, jeg ikke kender, ja, og du alle de her ting, men det kan, ja, man ikke til alle. Og det kan man ikke, når man ikke selv giver noget til sig selv. Nej, præcis, man bliver udmattet. Det er det, man ligesom lærer af, ja. Ja. Af at prøve at mærke på egen krop, når det bliver lidt for meget. Men man siger jo også, det er en helt anden ting, men alle genier er jo syge i hovedet, jo. Så, ja, det er godt at minde sig selv om det, når man, ja, det ligger og skal falde i søvn og tænker, hvad fanden er der galt med mig? Nej, præcis. Nå, okay, så lidt mere, hvad med sådan noget har du haft faktisk svært ved at lytte? Ja. Ja, både og, ikke? Ja, fordi hvis det er spændende, så lytter du fra, ja, hjertet, ikke? Og fordi, at hvis der er en lyd, som jeg opsnapper, som jeg ikke kan ignorere, så kan jeg bare ikke ignorere den. Altså, så hvis der kører et tv og musik og nogen, der snakker, altså, så kan jeg ikke ignorere det. Jeg havde faktisk en ret vild oplevelse, som var, at jeg var i sommer på Blågårdsgade og drikke øl med mine venner, og så... der sidder jeg i gang med hele den der udredningsperiode, og det var virkelig en oppebakkeperiode. Og så ligger jeg bare mærke til, det her, det er et af de tidspunkter, hvor jeg er allermest udfordret. Det er, når jeg sidder på en bænk, som er ubehagelig. Jeg er meget opmærksom på, at den gør ondt at sidde på. Derudover så ligger jeg mærke til alle omkring mig, hvad de snakker om. Jeg har fundet ud af alle folks relationer, der sidder i 2 meters afstand. Mm. Jeg ved, selvom hvad du de måske laver. Er i gang med en samtale. Jeg sidder og snakker med nogen imens, yeah, her. Men jeg ved det hele. Og jeg ved også, hvad stemningen er. Og det bruger jeg ret meget energi på. Og så prøvede jeg at sidde i fuldstændig, det var ikke planlagt, men fuldstændig samme scenarie, hvor jeg så havde taget Ritalin, hvor jeg bare var til stede i... Det er sygt, du siger Ritalin, når du undskyld, ja. Ja. Ja, hvor jeg så var til stede på en helt anden måde og kunne høre samtalen. Og det kan jeg jo godt, når jeg er hjemme i min egen lejlighed og sådan noget, men hvis jeg er ude og udfordret af lyde og omgivelser, så er det sygt svært for mig at fokusere. Ja. Og det bliver jeg bedre til, fordi så nu, når jeg sidder i de situationer, så er jeg sådan, Frederikke, tvinger dig selv-agtigt til at, ja, være til stede. Det er bare en bænk. Og derudover, så er det lige meget, at de er på date derovre. Altså, ja, men det handler om det der aktive være involveret i den. Ja. Ej, hvor er det sygt. Altså, du, alle de der ting, du siger, jeg har, ja, det på samme måde. Ja, altså derfor, det er jo også svært for mig at bare holde min kæft og bare lytte og sige, nå okay, for det vil en hver anden interviewer have gjort jo, fordi sådan, men du snakker til mig, jeg ved præcis, hvad det er, du snakker om. Altså, når jeg går på en restaurant, så ved jeg også, hvad der sker. Altså, jeg har tjekket hele rummet for det første, inden jeg træder ind, og jeg sidder aldrig med ryggen til. Det kan jeg heller ikke. Er det ikke? Og jo, den der bænk og den der stol, den skal være ordentlig, den skal være perfekt, den skal være tilpas. Ja. Og så kan det godt være, at den her person snakker, men så man sådan nogle gange, så skal man koncentrere sig om at lytte, men når man begynder at koncentrere sig om at lytte, så lytter man ikke faktisk, ikke? Præcis, for så tænker man virkelig meget om, man skal og lytte. Og den her onde cirkel og sådan noget, ja. Og så alkohol er altid godt, for så får man paranet og alt det der. Så, du ved, men problemet er bare med alkohol, det er, at det er ikke den rigtige løsning. Det er ikke den rigtige fordi løsning. Fordi den giver backfire 10 gange tilbage igen, hvis du så kommer til at drikke for meget. Ja. Fordi så bliver den der følelse endnu værre den næste dag og de næste par dage og sådan noget. Ja, plus at så de moralske svømmermænd endnu værre. Endnu værre, ja, lige præcis. Fuck, hvor sygt. Ja. Det er sygt, du sagde Ritalin, fordi jeg tænkte på det der med at koncentrere sig. Man ved jo meget sådan noget i studier og sådan noget, så er der folk, der laver mikrodosere alt muligt forskellige ting og sådan noget. Fordi så kan de bare koncentrere sig til eksamen og alt muligt, hvilket jeg synes er helt hjernedødt. Nå, men det er en helt anden snak. Men man tager det jo mod ADHD. Ja, okay, sygt. Altså, det er det, man behandler med. Methylphenidat, det aktive stof, der er i. Helt nok. Ja. Men hvad med sådan noget med, at når du skal arbejde, du skal koncentrere dig, fordi dit arbejde generelt, når du er i det, kræver meget koncentration, og kræver meget, men også bare sådan, når du ikke laver, lad os sige, du ikke bærer, og står i bagdysten og skal koncentrere dig. Det gør jeg jo nemlig ikke særlig meget. Nej, det er det, jeg mener. Så, når du bare, har du det også sådan bedst med at arbejde alene så? Ja, helt klart. Okay. Bare bære bare dine egne ting. Og... Det har jeg. Ja. Samtidig med, at sådan... Så kan det også gå helt om. Altså sådan, jeg tror faktisk, den ideelle arbejdsting eller arbejdsrum for mig er, at der er nogle andre, men jeg skal ikke tage stilling til den. Okay. Men det har jeg fundet ud af. Jeg har lige fået et atelier, hvor der sidder 3 andre, og så arbejder. Mm. Og der arbejder jeg meget bedre, end når jeg går rundt derhjemme, fordi så kan jeg også altså, fuldstændig... Altså, jeg kan trippe helt ud. Kan jeg bare gå frem og tilbage. Nå, ja, okay. Og sådan slet ikke. Og så sådan, nej, det her skal jeg også lige ordne. Gå i gang med det, gør det ikke færdigt. Det her skal jeg også lige ordne. Gå i gang med det, gør det ikke færdigt. Og sådan, altså, så det hjælper lidt at være ude
og så også, at der er andre, som også har gang i noget. Så bliver man motiveret lidt. Man bliver lidt motiveret, ja. Sådan, åh, jeg kan ikke sidde her, don't name. Ja, men jeg er jo, jeg er klart ikke sådan en gruppearbejdstype. Men nu snakker jeg, det er heller ikke. Det er kun derfor, jeg spørger. Jeg vil gerne bare spørge dig flere af de ting, sådan som jeg har det. Jeg tænker sådan lidt, jeg føler sådan, at vi er meget bølgelængde i forhold til mange ting. Ja. Indtil videre. hvad hedder det? Når du snakker om det her med larm, hvad med sådan noget med nogle gange at have larm, som er godt? Ja. Nogle gange bare... Det kan jeg godt finde på at gøre. Ja, ikke? Jo. Og sådan noget irriterende larm. Sætte en irriterende sang på og sådan ja, noget. Ja, det kan jeg godt finde på. For også at fjerne bare... den følelse, du har i kroppen. Har du overvejet? Altså... Jeg har min soulmate her, mand. Det er min fucking soulmate. Men altså, det kan jeg godt finde på. Jeg kan også godt finde på bare sådan, altså, at skulle altså, sætte fjernsyn på. Altså, jeg skal ikke se det. Nej, bare sætte det på og skrue højt op. Det gør jeg hver morgen. Ja, det gør jeg også hver morgen. Ja, det gør jeg faktisk hver morgen. Og sådan, hvis jeg ikke lige sådan er i gang med noget af det, som jeg kan have kørt, altså fordi jeg har sådan nogle ting, jeg bare kan have kørt uden at se det. Mm-hmm. Men hvis jeg så sådan er blevet færdig med det, så er jeg sådan, så bliver jeg nødt til at finde noget nyt, jeg ikke skal se, men skal se. Altså som jeg kan se på. Men faktisk også ret meget bare sådan nyhederne. Kan jeg godt lide at køre på fjernsynet. Ja, men ikke for tiden. Nej, for der er for meget corona, man får helt nedtur på. Altså. Præcis. Ja. Jeg gider ikke høre mere om det. Nej, præcis. Ja. Fuck, hvor sygt. Nå, altså jeg kunne, bare den her samtale, vi er i gang i nu, den kunne vi godt tage i 3 timer. Altså det kunne vi godt, fordi jeg synes, det er noget af det mest spændende, der er også, bare fordi jeg ved, det er det, der inspirerer mest. Ja. Men det er også så meget sigende, tror jeg, at nu startede vi på en helt anden måde. Vi skulle rigtig have startet sådan lidt fra start, og nu gik vi bare all in, ikke? Ja. Jeg tror, det er meget sigende for personer, som giver den gas. Ja. Mange af de her ting her, at de har bare noget helt andet. Og man har også mange dårlige sider, men de har også nogle sider, som er ekstraordinære, som gør, at man har et drive og kan gøre de ting, som du gør, som jeg også selv gør, mange projekter i gang. Ikke? Det kræver en speciel type menneske, tror jeg, at være selvstændig på den måde. Men har du det sådan, at du godt kan se frem i tiden, langt frem i tiden? Altså på hvilken måde? På hvilken måde? Fordi at noget, som jeg synes er ret vildt, som jeg snakkede med nogle af mine venner om, det er, sådan, det er fordi, jeg blev stillet det her spørgsmål af min psykiater, som var sådan, om jeg kan se sådan, om jeg kan sådan forestille mig en måned og en uge og et år og sådan 10 år og sådan, altså se tiden for mig og sådan blive stresset af den, for det kan jeg ikke. Altså jeg har virkelig svært ved at se sådan en måned frem. Jeg tænker ikke så langt frem. Det kan jeg slet ikke. Det kan ikke være i hovedet. Mm. Jeg har det både og. Ja. Jeg er meget sådan nu og dag for dag, og jeg ved ikke, hvad jeg skal om 3 måneder. Men jeg ved det godt lidt, fordi min mavefornemmelse ved godt, hvad den vil de næste par mange år. Den vil gerne lave noget med mad, den vil gerne lave noget med fodbold og sådan noget. Trække mig lidt væk fra nogle af de der overfladiske ting og sådan noget. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal om 3 måneder, sådan, hvis det ikke står i min kalender-agtigt. Og jeg har det okay med det, hvor jeg er 32, men jeg føler mig som en på 25. Ja. Jeg har til gengæld fucking svært ved at tage store beslutninger. Ja. Jeg kan ikke købe en lejlighed, det tør jeg ikke, du ved. Jeg tør ikke det der med finansielt, og du ved, binde sig til ting og sådan. Det kan jeg der bliver jeg helt, du ved. Men til gengæld tør jeg ting, som andre slet ikke tør. Jeg tør at hoppe ud fra 18 meters højde, du ved, ned i vand. Jeg tør at gå ud og være selvstændig og du vil lave et eller andet projekt, som alle siger, det er det dummeste projekt, og så går det alligevel ud og bliver totalt godt. Du ved, og sådan, så du ved, det er sådan, det er meget, det er et godt spørgsmål faktisk, fordi jeg ved, det er bare ret interessant. Hvordan har du det med det? Altså, er du meget sådan... Jamen, jeg har det på samme måde. Også det der med at tage beslutninger faktisk rigtig meget med at tage sådan... Altså nu, jeg er jo startet på en uddannelse, jeg er på orlov lige nu, men jeg studerer jo faktisk nede i Amsterdam. Men er ikke lige flyttet tilbage igen. Men jeg har jo, jeg bliver ikke så sådan, jeg er ikke så bekymret over mit eget liv og min egen tid. Mm. Altså sådan overhovedet, jeg bliver ikke sådan stresset over at tænke, at jeg skal være færdig med noget om et år, eller jeg skal tjene nogle penge om 3 år, eller sådan. Og det er både godt og ondt, jeg tror, jeg har det lidt på samme måde også. Men så lever du også sikkert et liv, der er meget på dine præmisser. Altså, det må være rigtig hårdt for dine veninder og din familie og folk omkring dig. Har du kæreste? Ja. Okay. Det kunne jeg forestille mig var rigtig hårdt. Det tror jeg. Altså, jeg er også jeg er god til at komme hjem. Da jeg boede i Amsterdam, jeg har boet der 2 år. Så var jeg hjemme sådan en gang om måneden. Jeg kan ikke være væk fra venner og familie. Mm. Det er dem, der løfter mig ret tit. Ja. 100%. Men jeg kan også forestille mig, at du er dem, der løfter
du er den, der løfter dem, når de er helt nede. Ja. Ikke når de bare er lidt nede, men når de er helt nede, så er du der lidt nede, det har du ikke tid til. Nej. Men når de er nede, så er det dig, der er der. Ja, smider du alt, ikke? Jo. Ja, det er også de stærkeste mennesker, de er sådan. Og det har folk svært ved at forstå. Ja. De vil helst have nogle mennesker, som altid er der til at lytte til de der små ting. Ej, nu tabte jeg min mælk, du ved, ud af køleskab og puha og sådan noget, du ved, ikke? Ja. Sorry. Det kan jeg ikke lytte til. Det kan jeg ikke lytte til. Nej, men hvis du kommer med noget et eller andet, sådan, så er jeg der. Og der er de der mennesker, som er rigtig gode til at lytte til det der, så er min mælk faldet ned. Ja. Det er ikke de samme sikkert, der er, når den virkelig brænder på. De er der ikke. Det blev sgu lidt for meget af mig, det der. Du ved, at nu, det var sgu lidt nemmere at lytte til mælken, der var faldet ud af køleskabet. Så det, du er sej. Altså, nej, jeg mener det seriøst. Fordi jeg ved godt, hvordan, ikke en til en, men jeg ved godt, at nogle af de ting, hvordan det er at være i din krop. Ja. Og det kan folk slet ikke relatere til, hvis de ikke har prøvet det. Nej. De ved slet ikke, hvordan det er. Nej. Og så når man har sine dårlige sider, så synes de bare, man er en idiot. Det er det. Så er de bare sådan, du er bare en idiot. Ja. Nå, men hvad med alle de gode ting, jeg gør? Ja, det er det. Altså, hvad med alt det andet, jeg gør gode ting? Er det sådan, er det bare glemt, fordi jeg lige kommer til at opføre mig som en idiot? Fordi jeg har en hjerne, der er ved at eksplodere, ikke? Jo, plus at det er sådan, det er jo bare, det er hårdt at være selvstændig, altså. Totalt. Det skal vi snakke lidt mere om. Jeg tror, vi skal spille det første nummer faktisk, for ligesom at break det lidt op. Du vælger faktisk selv det her første gang, jeg siger det. Vil du have et blødt nummer, eller vil du have et hårdt nummer? Ej, spændende. Det var jeg aldrig spurgt om. Nu spiller jeg bare altid nummer. Blødt. Ja, jo. Ja. Du nåede ikke at svare. Er det sådan, man vælger selv? Nej. Nej. Jeg kunne mærke på dig. Jeg kunne også mærke, at jeg havde lyst til at vælge et bløde nummer. Okay. Det er The Weeknd-nummer fra hans After Hours-album, der hedder Faith. The Weeknd var ikke nomineret til nogle Grammys, hvilket er helt hjernedødt. Og det her nummer, det er sådan lidt, det er det mest undervurderede nummer, synes jeg, på den plade. Der er sådan et stykke, hvor han siger F-R-O-D, og så altså, sygt sted. Altså, det er sådan et break sådan i sangen. Kuldegysninger hver gang. Og klar til at høre den? Ja. Okay. The Weeknd, Fade fra After Hours albumet. Og så skal vi så snakke om nogle andre ting end sådan nogle dybe, hårde, personlige ting. Okay? Ja. Det skal høre. Så, hvad siger du til nummer? Jeg kan godt lide det. Jeg har jo hørt det før, men ikke sådan, at jeg kan huske det. Men fordi jeg har hørt hele albumet. Så er det bare kommet sådan. Ja. Ja, men også fordi man tror, det er flere numre i ét. Jamen, sådan, det er måske derfor. Stopper det, og så sådan, kører det op igen. Det hedder jo Fate. Og hvis der er en ting, man skal have under corona, så er det det. Ja. Den her vished og uvished. Jeg tror, jeg synes, den der uvished og den der, det ustabile omkring, at de kører det op, så kører de det ned, så kører det, lukker de igen. Mm. Det er den der er hård. Det er så hårdt. Ja, det. For du når ikke, du skal lave den der, du må ikke jinx noget. Nej. Men det skaber bare uro, indre uro hele tiden. Ja. Altså, plus at hvis man har tendens til at bekymre sig, så er det jo bare virkelig op ad bakke. Præcis, og jeg som menneske, jeg kan også forestille mig dig, du er også meget sådan lige ud. Du ved, bare sådan, du ved, vi klarer det okay, tror jeg. Men når vi begynder, du ved, at have det hårdt, så prøv at forestille dem, der slet ikke har det, som vi har det. Dem, som bare er bekymret af natur, dem, der er pessimister og alt det der. Altså, prøv at forestille dig, hvor hårdt de har det. Det må være forfærdeligt. Altså, jeg tænker på mange, der har det virkelig hårdt. Ja. Det må virkelig være oppe ad bakke. Jamen, det er. Hvad er dit råd som sådan en stærk person, som du er? Mit råd til at komme sådan lidt igennem corona, det er at lade være så mange nyheder. Ej, det sagde jeg ikke. Det er virkelig et dårligt råd. Men altså, sådan, jeg så jo alle pressemøder, jeg så alle nyheder, og jeg gik bare rundt med hjertebanken og havde det dårligt. Altså. Ja. Jeg var helt sådan opdateret, og man snakkede ikke om andet. Altså, man lavede ikke mærke til, at solen skinnede, fordi det eneste, man snakkede om, det var bare, nej, hvad nu? Det kan man ikke mere. Nu er det for lang tid. Altså, sådan, så nu må man snakke om nogle andre ting. Og sådan, jeg har lige sagt til min mor, jeg var sammen med hende i dag, hvor jeg sagde sådan, vi bliver nødt til at lave en regel. Juleaften er der ikke nogen, der må sige corona, og hvis man gør det, så bliver man lukket lidt ud. Så får man bøde. Så bliver man lukket ud af mig, sådan lidt udenfor, kan stå ud. Jeg kan godt føle dig. Jamen, det er bare, jeg kan bare ikke overskue det. Altså, jeg kan ikke overskue, at. Så luk det lidt væk, og så bare tage de vigtige informationer, dem som tag er. Tag de vigtige informationer. Hvad for nogle regler, der er. Ja, og så ikke sådan,
Og så skal man jo bare stoppe med at beklage sig over det, tror jeg, fordi det gør jeg jo også hele tiden selv. Mm. Men det kommer man jo ikke særlig langt med. Der er jo ikke noget at gøre ved det. Jeg kan forestille mig, at du ved, det her med, når du fokuserer, så er du virkelig fokuseret, altså sådan 130%. Og det tænker jeg også var noget af det, der gjorde meget godt i Bagdysten. Mm. At du ligesom, der skal du virkelig være punktlig. Ja, meget. Jamen det er jeg. Plus at jeg kan komme ind, og så kan jeg se, så har jeg en eller anden sådan, jeg kan ligesom sådan ret hurtigt sådan zoome ud fra situationen. Danmark overblikker være sådan, hvor er der potentielle benspænd i den her proces. Mm. Og så går jeg hjem, og så kan jeg ligesom udvikle de her ting. Vi får jo sådan nogle opgaveformuleringer til hvert program. Noget lidt tid før, hvor der så står, nu skal I finde på en naturkage. Mm. Og så går jeg jo bare rundt. Altså, det er jo lidt tiden. Det er den tid, hvor man faktisk ikke arbejder, men tiden op til, hvor man ligesom går og får alle de her mærkelige tanker. Det er den, der sådan lidt... den er svær at give sig selv. Faktisk føler jeg, det er jo svært at sådan isolere sig selv og gøre, at man ikke laver noget. Men det er den, jeg så ret meget ske i det program og i det programformat, hvor man ligesom har en uge til at forberede sig og så hen og filme 3 dage og sådan noget. Der kunne jeg se, det var den, der var sådan den dyrebare tid, det var den op mod at skulle prøve ting af. Okay. Jeg læser sådan en quote, der står, du har udtalt på et tidspunkt, det skaber en uro, men det er også her, jeg er stærkest. Det er gået op for mig, at jeg faktisk altid har søgt det sted hen og den uro, når du skal finde inspiration. Mm-hmm. At når dine sanser bliver udfordret, og du bliver overstimuleret og alt sådan noget. Ja. Man siger jo også noget med, at de bedste idéer kommer i stadiet mellem, at du er ved at sove, eller altså, du er frisk, og du er ved at sove imellem det. Ja. For eksempel når du er i bad, eller når du er ved at sove, kører der også bare tanker. Sådan, det er ret sjovt. Det gør der meget. Ja. Og det er jo den position, det er ret svært at tvinge sig selv ud i. Ja, når du har travlt. Når man har travlt nemlig, ja. Fordi så kommer de nemlig ikke lige, inden man skal sove, for så ligger man med tankemylder om at skulle nå alt muligt, og hvordan ser dagen ud i morgen. Men så bliver man nødt til at sætte sig selv i positioner, hvor man ligesom kommer til det. Og det tror jeg, jeg gjorde ved bare at sådan aflyse alle aftaler. Selvom jeg havde lyst til at hænge ud, men så bare sådan... have det stramt over ikke at kunne hænge ud, og bare sådan sidde og kede mig, og være lidt sådan vopset over det. Mm. Så ligger man så lidt ind på sofaen, og sådan, og så lige pludselig, så er der et eller andet, sådan, ej gud, og så går den i gang. Ja, 100%. Ja. Men, så må det også være, sådan noget som mavefornemmelse, og sådan noget, tænker jeg, der styrer dit liv. Ja, meget. Generelt. Har det altid gjort det? Ja, det har det. Ja? Ja, det har jeg været, den har jeg været ret god til at forfølge. Der kan jeg meget hurtigt mærke, hvad der er rigtigt og forkert. Det har jeg jo også. Jeg har jo haft et år nu her med titlen som vinder, som jo kommer med mange ting. Og lidt pres. Meget pres, mange forventninger og et efterspil, som ligesom er fuldstændig vanvittigt. Altså, hvor der bliver hævet i fra alle sider. Og der har jeg jo skulle være sådan... stå helt alene og være sådan, hvad føles rigtigt. Og der har jeg jo hver gang, jeg har fået tilbudt et eller andet, hvor der har været altså, flere tusind kroner. Og jeg så bare har været sådan, men det her, det går virkelig meget imod min integritet, eller bare mig selv som person. Så har jeg bare været sådan, det kan jeg jo mærke i maven, så må jeg sige nej. Så det har virkelig været min mavefornemmelse, der har gjort, at hele det her år, hvad jeg endte ud med at lave. Og det vil sige, at det er helt klart ikke pengene, der har været mange af det her år, men det har været oplevelser og gode relationer. Og det har så også lige taget lidt tid for mig, og det har corona hjulpet med, at jeg ligesom har kunne se det hele i perspektiv. Læne mig tilbage og være sådan, okay, det var fandme godt, at du gjorde det i de situationer. Og du ikke bare sagde ja til de samarbejder og de ting, men at du sagde ja til det, der var dejligt at lave. Mm-hmm. Ja. Der er ikke noget af det, du fortryder. Hvor du så ser det bagefter, åh, shit, det sagde jeg nej til, eller stå i en situation, hvor man står der med penge, og sådan, måske kunne man godt lide her. Altså, jo, men samtidig ikke. Jeg tror, jeg er ret dårlig til at fortryde ting. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Ja.
jeg er sådan, ja, der er jo det der spørgsmål med, om man hellere vil fortryde noget, man ikke har gjort, eller æves over. Nej. Ja, jeg forstår godt, hvad for en der du... Ja, ja. Og jeg ved ikke rigtig, måske jeg ikke rigtig er nogen af dem, men jeg kan ikke, altså når jeg ikke har gjort det, så kan jeg ikke rigtig mærke, hvad jeg er gået glip af. Mm. Så ser jeg bare på det positive på det, jeg har 100%. Gjort. Men det er sjovt at sige det med corona, det er jo nemmere også at slappe lidt af, når alt står stille. Ja. Det er jo svært at gøre det, når alt er i gang. Ja. Fordi så er man sådan i konkurrence med sig selv, men også med andre på en eller anden måde, ubevidst. Mm. Men det er også en benzin. Ja, ja. Til ligesom at give den gas, ikke? Jo. Hvad hedder det? Vi startede faktisk udsendelsen med at snakke lidt om sådan noget folkeskole og sådan noget, og så det var lidt hårdt, fordi det var koncentrationsbesvær og nogle af de her ting. Og så længere hen, så begyndte det at gå bedre. Ja. Og så er du uddannet skilttekniker. Ja. Undskyld, men jeg har ikke tid til at google, hvad er det? Skilttekniker. Det er noget, man kan studere på teknisk skole. Okay. Det er desværre, tror jeg, de har lukket den afdeling ned, jeg gik på, fordi der ikke er nogen, der søger ind længere. Hvad fordi det er uddøende håndværk. Og hvorfor ville du det? Det er jo et... I gamle dage, så var det jo skiltemalere, dem som malede skilte til butikker, okay. Og som designede typografier, og som lavede identitet og branding til butikker. Og det er jo stadig identitet og branding og designede typografier, så det er meget sådan en teknisk... teknisk, at man ligesom lærer at arbejde i de her programmer, og sidde og lave grafik, og så er det også noget med at gå ind og... lave skilte, altså sidde i folie og lære alle teknikker og plotte det ud og kunne montere det på vinduer og lave museumsskilte og sådan noget. Hvordan finder du passionen for det? Altså sådan, jeg synes, det er meget interessant. Jeg ved nu, det. Når du forklarer mig det første, tænker du står på strøget med de der skilte og sådan noget. Ja. Så jeg kommer og køber pizza til 50 kroner og sådan noget. Nej. Ja. Ja, det var ikke lige det, men det kunne det godt have været. Dem laver man jo også på den måde. Ja, ja. Men jeg tror bare, jeg er altid... Altså, jeg er sådan... Jeg kan ikke... Sindssyg uddannelse. Jeg kan ikke få nok af at lære håndværk. Så sådan... Hver gang der kommer et eller andet håndværk, som jeg har mulighed for at kunne sådan lære, så er jeg sådan, det skal jeg bare lige lære. Det synes, det lyder spændende. Og så er du også gået på et madakademi. Ja, Suhrs madakademi. Ja. Mm. Den har du lavet nogle ret mange ting, sådan efterfølgende efter gymnasiet. Mm. Så du har gået der, og hvad mere? Så har jeg gået på en anden højskole, der hedder Krabbesholm. Mm. Så har jeg kort boet i Amsterdam og New York. Og New York, og boet i Seattle med min mor, og været ude at rejse. Og så arbejdede som runner i et år. Det skulle jeg også lige prøve af. Mm. Og... Jeg føler, at jeg har været inde i mange, lige haft næsen inde i mange brancher. Og sådan, ja, ja. Hvad for en slags arbejde har du så haft, fra du var ung til nu? Og sådan noget? Altså sådan, hvor man skal jo tjene penge, jo. Ja, ja. De ligger ikke bare på kontoen. Det er sjovt, du spørger om det der, fordi jeg har lige snakket med min veninde om det, som ligesom har arbejdet, siden hun var 14, fik hun sit første job. Og så har det bare været sådan lidt café og butik og sådan noget. Jeg har arbejdet et halvt år i lavkagehuset. That's it. Kun? Ja, så har jeg lavet... da jeg så havde skilteteknikker, så er jeg sådan en, der går rundt og siger sådan, hey, jeg kan lave skilte. Så tjener jeg lige to måneders løn på at lave to skilte. Og så er jeg sådan, hey, jeg kan lave et cateringjob. Jeg har haft et cateringfirma også. Så er jeg sådan, det kører vi lige op. Så lavede jeg et tøjmærke, så tjener jeg lige penge på det i to måneder. Så altså sådan nogle ting, så jeg har altid fået det til at køre rundt ved bare at lave et eller andet sjovt projekt. Og så være sådan, fedt, så kan jeg lige slappe af i tre måneder. Sådan intervallarbejde. Og så arbejder som runner. Okay. Et år. Men hvordan finder du mod til det? Altså, man skal have nogle balls, til at gøre det. Jamen, hvis jeg kunne svare på det, så ville jeg jo, det ville jeg ønske, at jeg kunne svare på. Men jeg ved det ikke. Du tænker ikke rigtig over det? Jeg tænker ikke rigtig over det. Altså, jeg er ikke bange for det. Jeg tror måske, det er mine forældres skyld, ikke? Altså, at de har været virkelig gode til ikke at gøre mig til en økonomisk stresset person. Altså, så de bare sådan... Altså, jeg kan ikke lide at låne penge af mine forældre. Jeg låner aldrig penge af mine forældre. Mm. Fordi at det er sådan underligt. Det har jeg det mærkeligt med. Mm. Jeg vil gerne kunne stå for det selv. men de har givet mig en eller anden sådan... Altså, jeg er virkelig vokset op med, at penge skal virkelig ikke fylde særlig meget. Og ligegyldigt, om man har meget eller lidt, så det er lige meget. Man skal jo bare kunne leve. Altså, og det tror jeg har gjort, at jeg ikke er så stresset for...
om det går. Jeg har lidt sådan en, det går altid. Jeg finder en løsning. Ja. Altså, ja, ja. Jeg gør et eller andet, hvis jeg... Ja, det gør iværksætter jo også rigtigt. Ja. Altså, du... De pessimister, de ser jo altså, en fejl i alt, og hovedpine. En iværksætter tænker bare, okay, hvor er mulighederne henne? Ja. De tænker slet ikke faktisk på de der ting. Ja, de er bare helt et andet sted. Ja. Hvad vil du så sige til min søster, jeg prøver at punkte hende lidt, hun er sådan ret god til at lave kager for tiden, ikke? Ja. Og så siger til hende, lav nu bare en Instagram. Ja. Altså lav nu bare en Instagram, put de der kager ind, hvad er det værste, der kan ske? Er det ikke rigtigt? Jo, det skal hun da bare gøre. Og der er gode penge i det? Ja. Ved siden af og sådan noget? Og det er da en vildt god idé. Det skal man bare gøre. Hvad vil dit råd være til hende, hvis det var, hvis hun nu lyttede med? Det er jo ikke altid, hun hører min podcast, men jeg tror, at den her vil hun gerne lytte til, fordi det er den store bagdyst-legenden, ikke? Fedt. Ja. Jamen altså, hun bager, eller hvad? Hun bager meget? Nej, men mig, hun synes bare, det er fedt. Hun synes bare, det er fedt? Ja, ja. Jeg har overvejet tilmelding bagdysten og sådan noget. Ej, det skal du gøre. Men det må hun sige nej til. Ej, jeg vil gerne hjælpe. Ej, mener du det? Ja. Ej, skal vi gøre det? Ja. Okay, nej, det gør vi ikke, for det hvis hun hører det. Vi finder ud af det bagefter. Men altså, det er det bare... Nu bruger jeg bare min søster som eksempel, men mit spørgsmål er mere sådan, til alle dem derude, som godt kan lide at hygge bag og gøre deres ting. Og hvad er det en råd til folk, der skal måske gerne vil det, men de tør slet ikke? Altså, du skal tænke på folk, det er ikke alle, der er ligesom mig, der er underlige, der bare sådan, ja, nu risker jeg bare det hele, nu trykker jeg bare på en knap og laver et eller andet. Jeg tror, det handler om at finde ud af, hvor roden ligger, ikke? Altså, er det fordi, man er bange for, at... Fejle jo. Er det fordi, man er bange for, at Emma og Sara Louise fra klassen synes, man er lidt kikset, fordi så skal man bare huske på, at Emma og Sara Louise ikke kommer til at kende en om 6 år. Altså, så der er nye mennesker. Der er hele tiden nye personer, man kommer til at kunne skuffe, eller nogen, der kommer til at pege fingre i en visk bag ens ryg, altså sådan nogle ting. Mm. Og det er altså... Det er ikke en særlig god drivkraft at give dem opmærksomhed. Det er ret vigtigt at kigge væk, og så bare kigge på sig selv, og så gøre de der ting. Så det tror jeg, det er ligesom at gå tilbage og finde ud af, hvorfor man ikke tør springe ud i det, eller er det fordi, man er sådan, lukker det en dør for, at jeg så en dag kan læse farmaci, fordi så kan det være, at det er kikset, at jeg har lavet den her Instagram-profil. Jamen altså, så må man tage den dag. Ja, der er folk, der overtænker dig. Jamen, det er det. Og det, altså, jeg gør det også selv, men måske ikke lige med de ting. Så er det bare at hoppe ud i det. Prøve det. Ja. Ja. Og så se hvad der sker. Ja. Ja, det vil jeg sige. Ja. Det er sjovt, at man altid kommer ind på det her i Rejsen podcasten. Der er også en anden ting, man på et tidspunkt kommer til at komme ind på. Men den ene ting er det her, det er det her med at ture. Det her med, at folk er altid meget mere bange for at fejle, end at de vil risk at få den der succesfølelse. Fordi når de først får den en gang, hvis lige siger, du sælger 10 kager første dag, så stopper du ikke jo. Nej. Nej, forstår du, hvad jeg mener? Altså, hvis du får 10 salg første dag, så er der kun én vej. Ja. Men hvis det går dårligt i noget tid i starten, så er der sådan, for det er jo bare nemmere at bare være i komfortzonen. Det er rigtigt. For der er jo ikke nogen, der siger noget til dig. Og ikke nogen, der siger, hvor har du været dårlig på arbejde i dag i det bilfirma, du arbejder i. For eksempel, min søster arbejder for Mercedes. Mm. Hun kommer jo bare, hun er bare fri, og så går hun hjem. Og sådan. Der er jo, altså, så stiller de krav til hende på arbejde. Men ikke nogen er fri, så er der ikke nogen, der står, de ved jo ikke, hvordan altså, venner og folk, der kender en bekendt og sådan noget. Ja. Men ligesom, at du sætter dig out der, men man skal lidt skal du være klar til, til skud. Det er rigtigt. Ej, det er sygt. Det er bare svært for, jeg føler også, jeg ved det ikke, jeg synes bare, det er svært på en eller anden måde sådan at sætte sig. Fordi da jeg startede som 22 år, jeg har været selvstændig snart 10 år, der tænkte jeg jo ikke på noget tidspunkt, hvad nu, hvis det går galt? Nej. Jeg ved godt, det er underligt måske, men jeg tænker sgu aldrig. Det tænker jeg heller aldrig over. Du starter det bare, så kan du fyre din vare, så nu er vi her 10 år efter. Altså sådan, Jeg plejede at have det sådan, men så efter der er kommet mange forventninger til mig, så får jeg lige nogle gange det der lille bitte, sådan, hvad hvis det går galt? Sådan, der er sgu ret mange øjne, der kigger på dig, hvis du fejler lige nu-agtigt. Ja. Og det har jeg jo aldrig haft før, altså, men det er kommet. Det kom efterfølgende, at jeg havde været med i Bagdysten, og så sådan, har jeg brugt tid på at lægge det lidt væk og snakke meget med folk, der kender mig om det. Men det er den der med, lige pludselig så er det sådan, hvis jeg får den her idé, at jeg bare skal gå til moderne dans, altså, og det kunne jeg godt få, og så starte på det og bare gå all in. Mm. Men er det så ikke svært, hvis du føler du ikke nogen gange det der, hvis du tager til moderne dans? Ja. Og så når du kommer derover. Ja. Så er det der med, hvad hvis folk ved, hvem jeg er fra det der, og så skulle du tænke over det, og så begynder alt det de der. De mødes sikkert bagefter og står og griner af mig, så er det sikkert en, der har taget billedet eller sådan noget. Altså, og der er det bare nogle gange nemmere ikke at være et ansigt ud til. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Sådan lidt, fordi
Jeg der selv skulle til fodboldtræning. Kan du sige, jeg har nævnt i en anden podcast, men jeg er 32, jeg skal til fodboldpodcast. Jeg tør alt. Jeg skulle til fucking fodboldtræning, så var jeg nervøs. Mm-hmm. Sådan lidt, hvad nu hvis I ikke kan lide mig? Hvad nu hvis dit? Hvad nu hvis det? Ja. Så sådan lidt, wow. Jo. Det altså, har du det ikke også sådan nogle gange med det her? Jeg har det stadigvæk. Ja. Jo, meget. Og jeg har det meget sådan med, at sådan, at, jo, at være bange for, hvad folk synes hele tiden. Og det er helt klart noget, jeg tror, at der er mange, der har. Det er jo noget, man arbejder med. Ja. Altså, man finder ud af, når man bliver ældre, at ens forældre også har det. Man troede jo, at ens forældre var sådan, og aldrig noget, altså. Ja, det er rigtigt. De er tilfredse med alt, og de har det godt, og alt er godt, og sådan, så lige pludselig bliver man selv voksen, og så man sådan, wow, I er bare mennesker. Ja, man tror, det er sjovt, du siger, at der er ikke tænkt over det, for man tror altid, ens forældre bare sådan, de styrer på det hele. Ja, ja. Det har de ikke. Rigtig. Nå, vi skal spille det andet nummer. Ja. Nu får du det hårde. Ja, fuld hammer. Det er sådan rigtig, ja, det er bare et fucking hårdt nummer. Det er en, der hedder Lowski, den hedder Teddy Brockshot 2. Det er sådan et grimy nummer. Jeg ved ikke, ja, der er ikke særlig mange, der kender, men jeg elsker det. Jeg har hørt det meget på det sidste. Og når vi kommer tilbage fra det nummer, så skal vi snakke lidt bagdysten ting og sådan noget. Ja. Det synes jeg er ret interessant, jo. Det var det, du kom op på. Ja. Og så efter bagdysten snakken og sådan noget, så skal vi snakke lidt om, hvor du nu og hvad der skal ske og alle de andre spændende ting. Ja. Skal vi ikke gøre det? Jo. Så lad os fyre op for sangen, den er lige her. Lidt et hårdt nummer, men du nikker med hovedet. Ja. Sejt. Jeg kan meget godt lide det. Du har lyttet til grime musik og sådan noget? Ja. Ja, men nogle gange, så ved jeg ikke, hvorfor du måtte sådan en bagdysten. Men jeg glemmer, at du er 25. Du ved, ja, men... Nej, men bare sådan, når man tænker på bag, så tænker altså, du ligner jo også en på 25, men det er sådan, jeg ved ikke, op i mit hoved, er du 35, fordi du... Jeg ved, sorry, ja, men nej, du ved godt, okay. Nogle gange glemmer man bare sådan nogle ting. Jeg synes, det er fedt at finde ud af, hvad folk tænker. Ja, nej, du ved, jeg siger altid, hvad jeg tænker. Ja. Der er ikke noget ondt ment i det. Nej, nej. Jeg glemmer jo bare, selvfølgelig har du hørt grime, hvis du er 25 år, du ved, altså. Ja. Ja, det er ikke noget med, hvordan du ser ud, bare roligt. Ej, men det er helt okay. Det er da også meget godt at ligne en på 35. Nå, men det er fordi, jeg tror, det er dine personer, at du er ret livsklog og alt sådan noget. Så begynder man at tænke sådan lidt, ja. Ja. Men grime har du lyttet til? Det har jeg. Pokemon Nice. I en, føler det var sådan meget i 16-17-agtig, måske. Det er omkring 15-16-17. Ja, der var det også begyndt at blive rigtig populært i Danmark. Ja, ja, der kom alle de der grime-shows. Jeg kender ham, der hedder Dave. Mhm, ja. Ham var jeg faktisk, ham hørte jeg faktisk spille. Hvorhen? I Storvega? Nej, det var en... Til Junglefesten? Ja. Det var mig, der holdt den. Er det rigtigt? Lad være med at sige, at du har været til der den fest. Der har jeg været. Ej, hvor sjovt. Tager du seriøst pis på mig? Nej, det har jeg. Op i det der ovenover effekt? Ja, det der kæmpe, ja. Med palmer og sådan noget. Det var en fest, vi tabte 80.000 kroner på, fordi vi skulle lancere en ny fest. Det er løgn. Ja, så booker vi bare Dave, så på sådan, nu er han bare en af de største. Så da han spillede i Storvæk, så kunne han godt huske mig fra 4 år tilbage. Nej, hvor vildt. Så mødtes vi, og så har han været med i Top Boy-filmen og sådan noget. Du var Netflix og alt det der og sådan noget. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor sygt, du var til den fest. Men det var jeg. Og jeg kan huske, jeg var sådan, jeg kan huske, jeg tænkte sådan, det er et ret vildt navn. Yeah. Okay, vanvittigt, der sådan så mange. Men han var ikke så kendt dengang. Nej, men der var heller ikke så mange der sådan, altså der var jo mange mennesker. Der var sygt mange. Men sådan, der var ikke stemning af, at der var et så stort navn. Nej, præcis. Men det var også klart, det var gratis indgang, gratis bus, gratis koncert. Nå, det er rigtigt. What not to like, ikke? Altså. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor jeg kom derhen, eller hvad. Ja. Ej, hvor sygt, men det er jo hjernedesaks, at vi har været til den samme fest, hvor vi holdt det. Det er ret sjovt. Det, der også sygt, det var, at det var den aften, hvor jeg faktisk... Jeg kendte hende jo godt før, men fra den aften begyndte jeg at være kærester med min kæreste. Ej, er det rigtigt? Ja. Ej, hvor sjovt. Det er en speciel aften. Ja. Ved du, hvad der sker med Dave en uge efter den der koncert? Nej. Så skal han i studio med Drake. Ej, shit. Er det hjernet, og så popper hans karriere bare derfra. Ja, det var derefter. Ja, han lavede remix med en anden sang. Nå, grund til at snakke alt det her musiksnak, jeg ved godt sagt, at jeg er pisse ligeglad derovre og sådan noget, men nej, det er fordi, der er mange musikelskere, der lytter til podcasten, fordi der bliver også spillet musik og sådan noget, især jeg kommer fra rapbranchen, så men nok om det. Sygt, du bare lytter til Dave og sådan noget i 2016, du er sgu sej, mand, altså, jeg håber alle de unge drenge, der lytter med, ved, at vi har en GMA-studie her, altså, det var nok nogle af de færreste, der tænkte, at man kunne opnå sådan en rockstar-status ved at bage kager og vinde af bagdysten. Ja. Du har også udtalt, at nu... Jeg gider ikke kun at snakke om de der hårde tider, men du har udtalt, at det var noget af det hårdeste, du har prøvet. Ja, men det var det. Ja. Altså, både fysisk og psykisk. Ja.
Det var, altså, det er jo sindssygt. Det forløber sig over 10 uger. Okay, så man skyder i 10 uger. 10 Hvor mange uger. Dage om ugen? Altså, det foregår i Jylland. Så det tager 3,5 timer telt. At komme derover i teltet. Hvor Team Vladimir, der har verdens nemmeste arbejde, siger, ja, 1, 2, 3, let's go! Altså, nu undskyld, jeg afbryder dig ikke, men jeg siger til dig, Team Vladimir har det nemmeste, han har det nemmeste arbejde i verden. Det eneste, man skal gøre, ja. Det er at sige, 3, 2, 1, let's go! Og så går han lige over nogle gange lige siger, ja. Men så går det godt. Ja, da, okay. Og ja. Jeg ved ikke, hvor mange penge han får for det, men jeg vil gerne have hans job. Lad mig også jeg vil også gerne have hans job. Altså, det er det nemmeste i verden. Han bliver ikke udfordret på nogen måde. Jeg synes ikke, han skal selv skrive sådan en intro. Ej, ved du, hvad jeg har gjort på et tidspunkt? Ej, hvad skal jeg fortælle dig, at det er gode griner? Ja, kom med det. Jeg vinder TV-prisen, ikke? Ja. Jeg er fucking stiv. Ja. Så møder jeg tyskeren og hende der, den anden dommer, ikke? Ja. Og så siger jeg bare til dem, pisse stiv, det er klokken 3 om natten, eller hvad fuck det er. Bro, jeg elsker, du fucking sej, jeg elsker din tyske accent og sådan noget. Så kigger jeg på hende, den anden, så sådan lidt. Du er lidt nederen, du er lidt sur hele tiden. Ej, nej, men prøv her. Jeg tror bare, jeg kunne ikke holde min kæft. Så hun, hvad mener du? Og sådan noget. Så siger jeg kan faktisk godt lide dig, ikke? Men du er lidt for sur nogle gange, ikke? Du skal lige være lidt mere glad i det der TV og sådan noget, ikke? Ej, hvor sjovt. Nå, okay, men tak for det. Det er faktisk meget god feedback. Du, hun tog det pænt, men det var bare fordi, jeg var sådan, når du det er fuld, godt, jo, ikke? Så siger du bare, det var ting, ikke? Og du siger, love and hate, det er det samme. Fordi hvis du hater, så skal du have kærlighed. Ellers er du jo bare ligeglad. Mm. Så du ved, det er også derfor, at de største haters er jo folk, der tidligere har været fans af en. Ja. Så bliver de haters fra hjertet, for du har skuffet dem. Ja. Og jeg er jo sådan fan af bagdysten, så jeg er fuld, og jeg er helt glad, at lige måtte tilfredse sådan møder de der to dommer og sådan noget. Ja. Fuck, hvor sjovt, det har jeg ikke glemt. Det er sjovt. Jamen, jeg er syg. Jamen, jeg er syg i hovedet. Men han er tyskeren, han har optur på. Han var sådan der, det var... Ja. Ej, men hun er skidesød. Men det kan jeg godt forestille mig. Jeg synes bare, at nogle gange, hun er lidt sur og sådan noget. Ja, men hun er bare dygtig. Hun ved jo, hvad hun taler om. Og du skal tænke på, det I får at vide som seer, ikke? Ja. Det er en brøkdel af, hvad der bliver sagt. Ja. Altså, det tager meget længere tid. Men fortæl mig 10 uger. Sorry, jeg afbrød. Det er fordi, jeg vil gerne ind i den igen. Det var for, jeg blev lige nødt til at lige give dig en god griner på, ikke? Ja. Om 10 uger, og så... Så er der går der ligesom 3 dage om ugen til transport over om aftenen, sove på motel, op, filme fra 7 om morgenen til 8 om aftenen, hjem, motel, sove, filme fra 7 om morgenen til 6 om aftenen, hjem med færgen, hjem 4 dage til at udvikle, finde på 2 nye kager, prøve dem af 2 gange, købe ind i Inco, lave opskriftsliste, aflevere opskriftsliste, køre alt sådan en korrespondance over telefon med produktionen og det hele, over, filme igen. Det kører på i 10 uger. Og så er det jo bare, når du er derover, det er jo ikke sådan en hyggelig tv-produktion med lidt pauser og sådan noget. Det er jo bare, der bliver bare, jeg tror, der er 5-6 kameraer, og så kører der jo bare tid på, og så bliver der filmet. Og den bliver man jo nødt til at holde, så det er jo bare, man bliver fuldstændig udkørt. Vær lige ærlig, ikke? Ja. Går det ikke nogen gange over tid? Nej, det gør det ikke. Det jeg troede jeg. Jeg føler nogle gange, det er falsk. Ved du hvad, jeg troede, det gik over tid, og derudover så troede jeg godt, at de lidt kunne se, hvem der havde lavet det i hemmelige udfordringer. Ja. Det kan de ikke. Jeg var sikker. Så det er ægte? Ja, jeg har brugt vildt lang tid på at prøve at holde øje. Jeg følte, nogle gange kender du det, så virker det så falsk. Det der med 3, 2, 1, så nåede han den sgu lige noget. Men man kan sige, altså, de klipper jo nogle gange, så det er lidt mere spændende. Ja, altså, ja. Det der skete var, at i første program, der er jeg meget tidspresset. Det jeg gjorde efter det program, det var, at jeg var sådan her, okay, lad dig selv at kende, giv dig selv 20 minutter mindre, når du øver derhjemme. Så det gjorde jeg, så jeg var færdig 20 minutter før mange af gangene efterfølgende. Okay. Det er jo ikke særlig sjovt at se. Det er jo ikke sjovt at se mig, der står og sådan, kan jeg komme ud og ryge en cigaret? Ja. Det er jo ikke sjovt at se på, så derfor så er det sådan, så bliver de nødt til at klippe sig lidt. Til det. Ja, og så var der jo også alle de der kontraktuelle ting, kan jeg forestille mig sådan noget med, var, altså sådan ting, man ikke må sige, og ikke må, altså alt muligt og sådan noget. Hvis man banner, så bliver det nødt til at klippe det ud, så nogle gange, når jeg gjorde noget, jeg ikke ville have de filmer, så stod jeg bare og sagde, fuck. Ja. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor nice. Hvad med sådan noget med, at altså, da du finder ud af, at du vinder, ved andre det også godt så, eller hvordan? Nej, kun min mor og min far og 2 af mine venner. Var det ikke svært at holde ind? Jo. jo, jeg har løjet helt vildt meget. Hvilket resulterede i sådan en ekstrablad artikel, hvor der bare står sådan, Frederikke lyver helt vildt meget. Hun åbner op. Skulle holde hemmeligt, at hun havde vundet den store bagdyst. Okay. Arh, det er jo farligt kontraktet. Ja. Det er sygt, jeg har set så meget bagdysten, ikke? Men hvad er det nu, man vinder?
Men er det det? Jamen, jeg kan godt forstå det. Jeg havde egentlig heller ikke helt styr på det, da jeg tilmeldte mig, sådan, hvad man vandt. Nå, var du bare... tilmeldte dig selv? Jeg tilmeldte mig selv. Okay, det er jo tit sådan noget med, at der er en, der tilmelder nu. Men hvordan turde du det? Bedste spørgsmål faktisk. Hvordan tilmelder du dig bagdyst? Og hvad altså, tanker, hvad set... dine tanker går igennem dit hoved? Jamen, jeg har set det meget, ikke? Jeg har også set det rigtig meget. Jeg har også set den britiske, og den newzealandske, og australske, og franske, og hollandske og tyske. Ja, du har masser, du kan gå hjem og se. Det er en terper, mand. Men jeg synes bare, formatet er fedt. 100% det er det. Og så synes jeg, det griner at se folk løse kreative opgaver, og det så er, materialet er sådan mus og ganache og glaze og sådan noget. Det er bare fedt. Så jeg tænkte sådan her, jeg sad i Amsterdam, så var jeg sådan, der skal ske noget, jeg keder mig helt vildt meget. Hver gang jeg bliver lidt for komfortabel, skal der ske noget. Mm. Så jeg søgte om deltagelse i Den Store Bagdyst, og så søgte jeg ind på en skole i New York. Mm. Om at komme på exchange der. Og så var jeg sådan, jeg får nok ikke, begge to er nulle, og jeg skal igennem nulle, så jeg får nok ikke nogen anden. Og så kom jeg med i bagdysten, og så kom jeg ind på skolen, så der var lige vildt mange ting, der skulle gå op. Men jeg søgte, og tænkte, det her, det passer jeg ikke ind i. Okay. Her kommer jeg helt klart ikke med. Så blev Hvorfor? Jeg, fordi, personlighedsmæssigt? Eller? Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg tænkte sådan, de synes nok ikke lige, at jeg passer ind i deres format. Jeg ved ikke, hvorfor. Og så også fordi, at jeg ikke er... Altså, jeg tror, da jeg skulle øve til at være med, lavede jeg sådan min første mus-agtig. Mm. Jeg har ikke bagt særlig meget. Så, men jeg er sådan kemi-nørd og lærer ret hurtigt. Så når jeg så sætter mig for noget, så kan jeg regne det ud ret hurtigt. Mm. Ja, og så, men der er meget matematik i bagdysten. Rigtig meget. Og der er også mange ord i de der hemmelige udfordringer. De der opskrifter kunne jeg ikke rigtig sådan helt læse. Okay. Ja, de er virkelig skrevet åndssvagt, altså. Der er ikke nogen punkter og sådan noget. Det er bare sådan 5 sider brødtekst. Sådan held og lykke. Og jeg kan overhovedet ikke sådan finde struktur i det. Eller, ja. Men så endte det jo med at gå meget godt. Det gik sygt godt. Men jeg tror, at sådan et par programmer inden, efter jeg havde vundet det der mesterbær forklæde 3 gange. Faktisk efter jeg havde vundet det første gang, der var sådan, det var sjovt, nu vil jeg godt give det videre. Ja, okay. Jeg har ikke lyst til at have det pres på mig. Nej, jeg kan godt føle det. Så fik jeg det programmet efter igen, så var jeg sådan, okay, nu kan jeg virkelig mærke, at sådan, jeg bliver bange for de andre, synes jeg er nederen. Altså, og jeg går ikke så meget op i det her skide forklæde. Altså, jeg vil hellere bare lave min egen kære og blive glad for det selv. Og så fik jeg det igen, og så var jeg sådan, okay, altså, jeg kan faktisk ikke, jeg kan ikke lide at være i den her position. Så jeg tror, fordi udover at få det der forklæde, så bliver man lige pludselig sådan mødt af sådan nogle forventninger til sig selv, som er altså virkelig høje, ikke? Og så fik jeg bare total præstationsangst. Altså, jeg var sådan, jeg blev nødt til, altså, hvis jeg går med det her forklæde og vundet det 3 gange, og sådan, der er en forventning til, at jeg skal overgå mig selv fra første program, eller fra programmet for inden til det næste, og sådan hele tiden lave noget vildere og noget bedre. Men er det ikke kun dine egne tanker? Jo, det var det jo. Det var det jo helt vildt. Hvilket også resulterede i, at sådan i program 8, tror jeg, der havde jeg lige sådan en mindre, der havde jeg en mindre nedsmeltning i Den Hemmelige Udfordring. Og var sådan, jeg ved ikke engang, om jeg kan, altså, om jeg kan filme dagen efter, fordi at det var for hårdt. Jeg kunne ikke, jeg kunne slet ikke være i det. Fordi men var det ikke også hårdt for dig, fordi du på en eller anden måde skulle have en eller anden facade på tv? Jo. Du har også det noget med, at du fortæller mig, at du har gået på skuespil eller et eller andet, og du vidste jo måske godt, at du ikke ville give for meget af dig selv den rigtige, du ved. Jo. Og det kan jeg også godt forestille mig, hvis du så siger, at du har haft ADHD, og de her datter, og du er så hård mod dig selv, du ved, og har de her tanker, at du er sådan, wow. Men helt klart. Ja. Jo, jeg var udfordret. Ja. Og sådan på 8. uge der, så var det også meget at være på. Jeg havde jo lidt sådan tænkt forinden, altså det er jo noget, jeg nu faktisk, der kan jeg godt æve mig lidt. Ja. Som er, at jeg havde virkelig tænkt sådan, det her program for mig skal handle om håndværket og kagerne, og i en meget mindre grad om min person. Mm. Fordi at jeg kan ikke overskue, hvis jeg går ind og er 100% mig, og folk så skal bedømme det. Mm. Altså det har jeg ikke lyst til. Jeg har lyst til, at de skal se på mit værk, og se om de kan lide det eller ikke kan lide det.
Så, det lød som om, du sagde, hey Siri til den. Ja, det var derfor. Lød det lidt som det, ja, også? Det var, du sagde, og så tror den, siger, hey Siri. Ja. Men, nu kan jeg, nu tager jeg tråden. Nej, du nåede til det der med, at du ville hellere måske have en lille facade på. Ja. Fordi så kunne folk have det for den, du ikke er. End, ja. Du, ja. Ja, så at kærerne kunne tale. Og det... Og hvad adede du dig? Det er fordi, du sagde, du adede dig over noget. Ja, over at jeg ligesom bevidst havde valgt at holde mig selv tilbage igennem det hele. Altså, det var hvad sådan, ville du have gjort anderledes? Jeg ville have sagt, vil du være, Frederikke, fuck hvad alle andre tænker, bare give den gas. Altså, fordi ved du godt, hvor opløftende det egentlig er som følelse, når du faktisk giver slip på alt og tænker, fuck det, ja, og bare er dig selv med alle dine fejl og alle dine ting. Og så, ja, tænker du, ja, ja, her, altså, du ved, ja. Har du set 8 Mile? Ja. Hvor Eminem bare går op og siger til ham, at han skal freestyle mod. Han siger alt, han slår om sig selv. Ja. Here you go. Hvad vil du sige til mig nu? Ja. Hvor ham der bare står. Ja. jeg kan ikke sige noget. Ja. Du ved, og det, sådan havde jeg det med rejsen. Jeg kunne huske det første afsnit, vi lavede sagt. Jeg var sådan, jeg skulle høre det igennem 3 gange. Og det her, det skal ud, det skal ud. Og nu... Nu lytter jeg for det meste kun til dem, hvis jeg skal blive bedre til et eller andet. For eksempel i dag har jeg været... Jeg ved ikke, hvad det er med, man tror, søvn er, men jeg har været meget hype og meget aktiv, og du ved, samtalen er... Du ved, vi tænker ikke over det, men jeg har ikke været så god i dag som interviewer. Mm. Du ved, fordi jeg skulle have holdt min kæft mere, for eksempel. Du ved, så lytter jeg til det for ligesom at lære det. Yeah. Jeg kan jo ikke lave det om nu. Jeg har jo sagt, hvad jeg skulle. Jeg kan ikke skyde det igen og sådan noget. Nej, men forstår du, hvad jeg mener? Ja, sådan lidt. Jeg forstår, og hvad du mener. Og det er, hvad det er. Men min pointe med det er bare, wow, hvor begyndte det at føles godt den dag. Jeg tror, det var efter 4. eller 5. afsnit, tror jeg. Mm. Hvor jeg bare sagde, fuck det. Ja, men det er det, der skal til. Du ved. Jeg er mig. Sorry, ja. Yeah. Hvem er nice i en halvanden time i en podcast? Men den nej, men ærligt snak. Ja. Men den følelse, hvor du giver slip... Og du, som du selv siger, hvis du har ønsket, du har givet slip og bare sagt, hvad det var, få alt, få min gode side, min dårlige side og min alt muligt. Men det der skal til, som jeg også kan se nu, det er fordi, jeg er begyndt på det nu jo ret meget i alt, hvad jeg laver, ikke? Og den måde, jeg går ind til det. Jeg skulle jo bare lige mærke, at når jeg gør det, så bliver det egentlig modtaget okay. Altså okay. Fordi det var jo helt klart frygten for, at hvis jeg gik ind og bare slappede af, så vil det blive modtaget rigtig dårligt, ikke? Så når man ligesom får den lille bekræftelse, at bare give lidt, og så være sådan, okay, folk kan stadig godt lide det. Sådan, give lidt mere, sådan, nå, okay, der er ikke nogen, der ændrer, ændrer sin holdning til dig. Så jeg tror, at ved sådan hele tiden at teste af, og så kunne sådan opsnap, at at det folk godt kan lide en person, som den er, så bliver man, så tør man mere, ikke? Og så være omkring mennesker, som booster ens person. Altså, det tror jeg også. Før corona havde jeg da utrolig mange perifære venner, som jeg efterfølgende egentlig nok har set, ikke har været sådan de mest opløftende venskaber. De har nok ikke givet til min personlige udvikling i hvert fald. Ja, men man skal også passe på med at have det der yes-men omkring sig. Ja. Den er altså for mere farlig. Ja. De der, ja, fordi det er ikke ægte. Ja, det er rigtigt. Ja. Der er også nogle af de der venner, du ved, de der konfliktsky mennesker, som bare altid, ja, bruh, er det godt, og dem har jeg det svært med. Ja. Fordi de skal fortælle mig faktisk, hvad det er, jeg gør godt, og hvad jeg gør forkert, og hvor dårlig jeg er på nogle punkter og sådan noget. Men det kan man jo også mærke. Ja, ja, men man skal også, som du siger, have nogen, som er, fordi man kan ikke altid løfte sig selv op. Men det er det. Ja. Ja. Men det er bare fordi, den der yes, den er slemmere faktisk. Så er det bedre at have nogle lidt sure folk. Ja, ja. Ja, ærligt. Nå, det er bare min mening. Nej, men det har du ret i. Ja. Nogen, som er ærlige og siger, kæft, jeg er jaloux nu, og nu har jeg lige brug for surmul lidt, fordi mit liv er lort. Ja, men fedt for dig også. Ja. Men det er sjovt, når jeg ser dig her, og så ser jeg dig bag dysten, så kan jeg godt mærke forskel. Altså, du er jo et meget hudløst ærligt menneske, som er meget, som du ved, hvad du føler og mener, og at du er meget in touch med dig selv, og alle de forskellige ting og sådan noget der. Og så kan man jo godt forstå på en eller anden måde. Nu har jeg jo lavet mange fodboldinterviews. Mm. Og fodboldspillere, de er det kedeligste. Mm. Fordi de får bare at vide politisk, at de skal bare svare sådan her og sådan her. Sådan her. For det er bedst, fordi så skaber du ikke debat. Ja. Og så er der ikke nogen problemer, ikke noget rav. Til at gøre. Ikke? Mm. Ja. Jo, og så også fordi sådan første møde, eller jeg havde ikke stået foran kameraet før på den måde, vel? Mm. Og det at give nogen den magt, at de kan klippe en bagefter.
det er ret vildt. Altså, wow. Så du står med en tilrettelægger, som har lavet ret meget reality før, som siger, kan du lige tage den om igen, og så råbe lidt højere, woohoo, jeg har vundet Mesterbær-forklæde. Det har jeg ikke og lyst til. Og man så står sådan, det er 0% ægte det der, det har jeg ikke lyst til. Og de så siger, kom nu, og sådan, vi kommer til at klippe det fedt sammen, kan du ikke bare hoppe lidt og danse lidt? Og jeg er så sådan, jeg har seriøst ikke lyst til, altså, fordi det er ikke sådan, jeg har det lige nu. Fordi nu har I faktisk ødelagt det fuldstændig for mig. Altså, nu har jeg bare lyst til at sige tak, fordi jeg har vundet med, så var jeg forklaret. Og så tror jeg bare, at jeg fandt ud af at være sådan, okay, nu fra start siger jeg sgu bare fra, når det bliver uægte. Men så endte det jo med, at jeg var for overbeskyttende over for at komme til at så også slippe fuldstændig fri. Ja. Ej, men jeg var ikke helt populær, tror jeg, hos tilrettelæggerne på det program. Det skulle være pisseligt. Fordi jeg gad ikke gøre, hvad jeg sagde. Ja, men jeg er pisseligt. Jeg havde det der, når folk er sådan der. Ja. Altså, men det er også ærgerligt at være den person, der skal sige nej. Altså, jeg hader det at være den, der siger nej. Ja, man men får nødtur på, ikke? Men det er fordi, man bliver spurgt om noget, der ikke er fedt at gøre. Altså, jeg føler, nej, men at jeg kan se ud fra sådan, imod ens. I kommer ikke til at blive glade for det resultat, hvis I presser mig til at gøre noget. Fedt at være med i det, fedt at prøve det, og man har kommet igennem det, og det er også der, ens navn er kommet fra, alle de her ting og sådan noget, men det er fedt, at du tør faktisk at åbne op og tale om sådan nogle her ting, fordi det er der ikke særlig mange, der tør. Jeg har egentlig heller ikke talt om det før. Er du bange for, at der er konsekvenser for det? Nej, det tror jeg ikke, altså fordi at man kan sige, altså selve resultatet af deltagelsen har jo bare været virkelig god, og jeg har været virkelig glad, og jeg er stadig den dag i dag virkelig glad for den taktik, jeg havde fra start, som var at holde mere tilbage med min personlighed og lægge mere fokus på værket i sig selv og kagerne. Fordi det har jo gjort, at dem, der kan huske mig, kan også huske mig for det, jeg har lavet, og ikke bare fordi, at jeg hoppede, når jeg vandt med så bare forklædet. Så man kan sige, der har jeg været glad. Men jo, jeg har da holdt det hemmeligt i lang tid. Jeg tror, første gang, jeg snakkede om det, var med en journalist for sådan et par uger siden. Ja. Og ellers har jeg ikke rigtig fortalt om det. Men føles det ikke rart? Jo, det føles meget rart. Jo. Jeg er da bange for, at der sidder en eller anden DR-chef og bliver skidesur eller andet. Ja, men så er det, hvis de gør det, altså, så er det også bare for små sko, de går i. Nej, men ærlig snak, altså. Ja. Men det, der er vildt med når bagdysten faktisk begynder at blive rullet ud, der er du slet ikke i Danmark. Nej, der bor jeg i New York. Ja. Hvad er de gode ting ved det, og hvad er de nederen ting ved det? De gode ting er, at det var faktisk den værste dag i mit liv. Hvis jeg skal sorry, jeg griner, men det er fordi, jeg kunne høre den måde, du sagde det på. Ja. Der er en, der lige har sagt, det er den værste dag i mit liv, og så psykosedruks der, og han griner. Men det er også der, at det er der, hvor man kan se, at jeg er helt væk. At jeg griner af det. Altså det, der sker, BT har på en eller anden måde leaked de nye deltagere til den her sæson, og jeg har ikke fortalt det til særlig mange. De har leaked det, den dag dør min hund, jeg har haft i 12 år. Jeg står over i New York, bor helt alene og har to af de dårligste, eller den dårligste nyhed i mit liv, de sidste 12 år i mit liv, og den mest optur og vanvittige nyhed de sidste, altså 21 år i mit liv, ikke? Og jeg er jo ikke bare omkring mine venner, så jeg kan jo ikke bare lige sige sådan, hey, kan du mødes, så vi lige kan snakke, eller sådan noget. Det er seriøst telefonopkald, det her skal ske igennem, ikke? Og det er noget lort, og det er noget godt. Og det var bare sådan, jeg endte med bare at ikke gøre noget. Altså bare lige være sådan, det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Det var et helt vanvittigt døgn. Og der fik jeg virkelig sådan sat i perspektiv, sådan, wow, jeg er langt væk fra der, hvor det sker lige nu. Og så fandt jeg ud af, at det faktisk var meget fedt at være lidt væk fra det. Fordi at det gjorde, at jeg ikke skulle deal med det, når det skete. Fordi der var jo den her vilde hype omkring det, og der bliver kørt hårdt på, og det er jo et af de mest sete programmer. Og det kan man ikke mærke, perioden. Når man er væk. Det kan man nemlig overhovedet ikke mærke. Nej, jeg var bare nobody, der gik rundt i Brooklyn og havde det. Altså, der er man virkelig, virkelig bare en lille myre, ikke? Og det var egentlig meget rart, så jeg sad og så det derovre i en sofa, og så nogle gange, når der kom nogle venner på besøg, eller nogen, jeg kendte, og jeg sad og så prøvede at se det med mine venner, som snakkede engelsk, som jo bare var sådan, hvad går det ud på? hvad er det for et program? Og jeg prøvede bare at forklare sådan, det er ret stort. Og de var sådan, er det ikke et kedeligt program, hvis det er et reality-program? Det var sådan ikke så amerikansk. Men det, der så skete, var, at vi kom hen imod sådan slutningen, og så går jeg ned på den gade, hvor jeg køber ind.
i Brooklyn. Og så kommer der en dansk familie gående. Jeg vidste jo ikke, de var danskere. Men jeg har ligesom slet ikke... Altså, det er fuldstændig surrealistisk for mig, at det her er noget, folk ser fysisk hjemme i Danmark. Fordi jeg var bare sådan, det sker bare online på en skærm. Og der var selvfølgelig journalister, der ringede hele tiden, men jeg havde bare taget mit SIM-kort ud. Og så... Iskold. Så det, der sker, den her danske familie kommer, og den måde, jeg finder ud af, at de er danske, det er, fordi de glor. Altså, de glor på mig, som om, at der var et eller andet galt, og jeg var sådan, har jeg noget underligt tøj på? Hvad sker der med mit hår? Har jeg noget i munden? Er der, altså, hvad er det? Indtil de pludselig, altså, i det moment, der sådan her, fuck, jeg er med i Den Store Bagedyst. Og det er jo lang tid siden, det kan være, at de er fløjet til New York. Og de har set nogle af programmerne sådan, okay, shit, jeg skal forberede mig på det her. Ja. Så går der nogle uger, jeg flyver hjem, og så var det bare orkanens øje, og jeg var sådan... Men nåede de at sige noget til dig? Nej, jo, den ene, de gik passeret, og så var den ene pige sådan, det er så hende, der har været med. Ja, okay. Okay, fair nok, jeg havde ret. Okay, men i starten var jeg sådan... Hvorfor tror du egentlig, der er så mange seere på Bagedysten? Altså, det er jo helt hjernedødt. Det er jo en af Danmarks mest sete programmer. Og i år har det slået rekorder. Det er jo på grund af corona, tror jeg. Ja, der er mange hjemme, corona, ikke? Men for eksempel, hver gang jeg er til tv-festivalens ting og sådan noget konferencer, så viser de jo tal og sådan noget fra alle de forskellige tv-stationer, hvem der boomer og sådan noget, og så er det bare, Bagedysten er bare flyvende. Ja, altså, det er... Fordi når man tænker over det, som vi har talt om tidligere, så er det et underligt program. Står folk og laver kager, og Tim Vladimir er verdens nemmeste job, han skal sige 3, 2, 1, let's go, du ved, ikke? Og, altså sådan, hvorfor? At, det må være sådan noget, det kan du jeg forklare. Jeg tror det, jamen jeg har tænkt over det. Jeg tror, det er komfortfjernsyn på sit bedste. Altså det er jo sådan, det er virkelig behageligt at se. Der er jo på intet tidspunkt, at det minder en om noget dårligt. Det er rigtigt. Og det tror jeg, at der er mange få programmer og meget, meget, meget lidt tv og serier og film, som i virkeligheden gør. Og det er jo godt, at der er mange ting, der kan finde ud af det. Men så når der er noget, som der bliver lagt så mange penge i og energi i, som så ikke gør det, så tror jeg bare, at det er sådan en lille perle. Altså, og så det er, at man dyrker nogle talenter, og at det er noget, hvor man følger noget til måls. Altså, at det er noget håndværksmæssigt. Her kommer der en opgave, her er der et benspænd, og her ser vi et resultat. Det er altid rart at se, ligegyldigt hvad det handler om. Så jeg tror, det er derfor. Men hvad, jeg skrev en note hernede. Kan du se, hvad der står egentlig? Jeg har en rigtig pæn håndskrift. Hygge. Ja, det er vi jo kendte for dansk Danmark. Dansk hygge, og der er Bagedysten og Brødrene Price bare number one. Har du så brugt en pris? Ja, det hele. Godt nok. Alt, ikke? Ja, jo. Det, man må gerne være i familie med dem og sådan noget, ikke? Jeg har mødt Adam Price, og jeg blev altså virkelig starstruck. Er det rigtigt? Ja. Det tror jeg også, jeg ville. Det gjorde jeg altså, ja. Jeg tror, jeg vil give dem et kram. Ja. Især ham med skægget, jeg kan ikke huske navnene, du ved. Ja. Ham, der er tykkest. Nej, men altså, jeg elsker dem. Jeg har også været på deres restaurant og spise i Tivoli også. Ja. Bare fordi, at jeg så navnet. Prøv at prise, tænker vi skal derind. Ja. Okay, så det er sådan et hyggeprogram, man samles om det. Mm-hmm. Og der er kun gode vibes. Ja. Det er what not to like. Altså, det er sådan virkelig, det er godt. Jeg kan godt føle det. Og så er det jo en konkurrence. Jeg ved ikke, om jeg synes, det behøver at være en konkurrence egentlig. Det er jo det, der gør det. Bliver men det lidt, ved jeg jo godt. Ja. Det ville være mere hyggeligt, hvis det ikke var en konkurrence, hvis det var. Ja, men det ville miste meget. Det ville miste hele TV-konceptet. Ja. Men hvad vandt man? Nå, det spurgte ham. Det fik jeg det. Prøv at høre. Man kan sige så meget, man vil om den her samtale, vi har haft, og jeg har afbrudt meget, og jeg har snakket meget om mig selv og mine ting og sådan noget alt muligt, ikke? Men man kan ikke klandre os for at holde en samtale i gang i så lang tid, og bare være så... Altså, nej, det er rigtigt. Det skal man se som positivt. Ja, men det er positivt. Ja. Jeg kan slet ikke huske alt, hvad vi har snakket om. Det er kun godt. Ja, det tror jeg så godt. Ja, nej. Men man vinder en pisse lorte grim plastikpokal, som ligner, den er lavet af glas. Og den er lavet af plastik. Og det er faktisk en skiltetekniker, der har lavet det job bagpå, fordi man putter sådan noget folie på, som man monterer. Og det kunne jeg se, og der var luftbobler af. og det er teknisk forkert. Men jeg er jo glad for den. Jeg har brugt den som dørstop og bogholder og alt muligt. Ja.
Man vinder æren. Ikke? Der står og sviner helt lort til mig. Altså, ja, du er bare fucking nice. Man vinder æren, og så vinder man også det der plastikdiplom, men det er jo en mindre ting. Tredje nummer. Ja. Inden vi skal, det sidste nummer, det er dit jo, og det kommer som afslutning. Ja. Så, det er meget kontrast til de andre numre. Ja. Fedt. For nu skal vi snakke om nu og fremtid og drøm og ja, alt muligt. Ambitioner og sådan noget. Det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at snakke med om. Fordi at der ved jeg ikke nok, så der skal du lige guide mig lidt igennem. Ja, helt klart. Men lad os lige spille det her nummer. Det er en af verdens bedste numre. Det er Kendrick Lamar. Den hedder Growing Apart, parentes, To Get Closer. Og det er med Jhené Aiko også, som synger omkvædet. Og jeg har faktisk interviewet begge to. Sejt. Jhené Aiko på Skype. Ej, hvis du kender hende. Ja, jeg kender hende godt. I 2014. Ja. Hvor jeg inviterede hende på date på en interview, hvor hun sagde ja. Er det rigtigt? Ja. Ej, kom I så på date? Nej, for jeg nåede aldrig til LA. Ej. Men den er god nok. Hun har været fandme god til at synge. Ja, det er og så bagefter kom hun på Drakes album og sådan noget, og blev rigtig kendt og sådan noget. Men den er god nok. Det er bare grund til, at jeg nævner, det er bare for at vise, sådan, hvor kølig jeg er. Altså, man sådan, hvis man skal frem i livet, så skal man være kølig. Ja. Og tur og fejl, ikke? Så en af verdens bedste numre, fordi at teksten er på et helt andet niveau. Men lyt til den, den er meget stille og rolig. Ja, det her nummer her, nu hyggede vi lige bag kameraet og sådan noget. Men det er faktisk et af de numre, sådan... Jeg hørte det faktisk lige her, inden jeg kom herover. Jeg har ikke hørt det i lang tid. Og det er en af de klogeste sange, jeg har hørt. På en eller anden måde. Det er underligt at sige om en sang. En klog sang. En klog sang. Han siger bare nogle meget dybe ting. Sådan, du ja. Tror det er den sang, han siger sådan noget med... Hans familiemedlemmer, der sådan bliver jaloux på hinanden over, hvad deres børnagtige gør. Eller noget i den stil. Du ved, sådan. Det er jo en syg ting at tænke over. Sådan, at familie... Kan to mostre for eksempel kan konkurrere om deres, hvad deres børn ligesom, altså forstår du hvad jeg mener? Jeg ved ikke om det er præcis det han siger, men han siger noget lignende. Og det var bare sådan, det slog mig bare wow, sygt og sådan noget, fordi det er jo flot at det ting kan være sådan, ikke? Så nogle gange spiller jeg bare nogle numre, som er sådan lidt betyder meget for mig, og det gør det her i hvert fald. Men prøv at høre, on a whole nother note, vi skal snakke lidt om nu og fremtid og sådan noget. Kan du starte? Ja. For så kigger jeg lige på nogle ting, jeg har skrevet ned og sådan noget. Jamen, hvad har du lavet på det sidste? På det sidste har jeg prøvet at rydde op i min kalender og har aflyst ting. Er det rigtigt? Ja, det er fordi, at jeg underskrev i slutningen af sommerferien en bogkontrakt hos Politikken. Og i gang med at lave en kogebog, som jeg har brugt ret lang tid på at ligesom finde en form på. Fordi det der er, at jeg godt vil have, at det ikke bare er en sådan mere almindelig kogebog, men jeg kunne godt tænke mig, at det var lidt i spændingsfeltet mellem en kunstbog og en kogebog. Så derfor skal jeg ligesom, derfor står jeg selv for at udvikle alle opskrifterne og lave opskrifterne, tage fotosene og lave illustrationer til. Og så stå for den grafiske styling, som bliver sendt over til en grafisk tekniker. Men det vil sige, at jeg ligesom har plads til så store armbevægelser, at jeg kommer over til ligesom at stå for at lave fadene, det skal serveres på, og formene, det skal laves i, og billederne og farverne og sådan noget. Så det hele bliver ligesom sådan all-round, som jeg håber ender med, at det bliver sådan en blanding af en kunst og kogebog. Hvorfor siger du det med så lidt selvtillid? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Det er fordi, at jeg underskrev den her kontrakt i sommer. Ikke? Jeg skal aflevere manus 1. februar, og jeg er ikke begyndt endnu. Nej, men det er klassisk mig også. Ja, det kommer jeg altid. Men du ved, du kommer i mål. Og i går, så skrev jeg lige ud. Men du ved også godt, du kommer i mål. Men jeg så, ved, du imens godt. Du sidder og snakker, bliver du stresset over, at du ikke er gået i gang. Præcis. Og du tænker, det var, fuck, hvad hvis de ved det også? Og sådan, var, du... Ja, præcis. Der kørte lige sådan en sidespor ind i hjernen, som var sådan, shit. Men problemet er, at du ved godt, hvor god du er. Så problemet er, at du ved godt, du kommer i mål med det. Og det bliver rigtig godt. Jamen, men så når du sidder og snakker til dig selv i et interview, begynder du... Du starter sådan her.
Hvad er det, der sker her? Ja, det er helt klart, fordi... Men i går, så var jeg sådan her... Det er okay at spørge om hjælp. Ja. Så jeg søgte en assistent på Instagram. Jeg var sådan, der kommer ikke til at være så mange, der gider det her. Jeg skriver bare lige ud, om der er nogen, der vil være assistent på det. Ja, PA. Ja, jeg skrev min personlige mail. Og jeg har fået... 230 ansøgninger, inden jeg gik ind ad døren her. Og 230 ansøgninger. Og nogle stalkers mænd, der har skrevet. Nej, faktisk ikke. Nej, det er kun på Instagram DMs. Der kommer meget sjovt. Ja, okay. Men jeg har seriøst fået altså folk, der har siddet og lavet ansøgninger. Jeg har bare bedt om at skrive sådan lidt info om sig selv, men folk, der har siddet og lavet store PDF'er med billeder og illustrationer. Nogen, der har klippet mit ansigt ind på en, der køler, hvor hun har puttet sit ansigt ned på køling. Altså sådan helt gennemført. Og jeg var bare sådan, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det havde jeg havde regnet med, at der ville være 10, der var sådan, ja, jeg kan godt hjælpe lidt, men altså... Så nu er det endnu en opgave. Der stresser mig. Jeg skal læse mig folk. Jeg vil gerne svare alle, og jeg vil gerne finde den perfekte, og jeg vil gerne kunne... Ja, så. Ved du, hvad du gør? Ja, nej. Du finder en dag, bare en dag, en søndag, hvor du læser dem alle sammen igennem, og den samme søndag, der finder du ud af, hvem af dem du skal tage et samtale, og så har du bare nogle få til samtale. Ja. Bare hvor du hygger, hvor du gør det hele sådan til en hyggelig ting. Ja. Så kommer du igennem det. Ja. Det er meget nemt. Ja. Den er ikke så svær, som den lyder. Nej. Men nogle gange får man bare det der, fuck mit liv. Ja. Så det er jeg i gang med, og så er jeg jo ligesom i gang med at forberede mig hen til at skulle i gang med at skrive den her kobo. Der er jo vildt mange ting, jeg lige kan ordne på vejen derhen. Nu har jeg fået to køleskabe og en opvaskemaskine og gået i gang med mit køkken og sat fotostudie op derhjemme og sådan noget. Fedt. Men så det er fedt, det der med, at du også står for alt det grafiske, sådan noget, så kan man ligesom sige, nu skriver jeg to ord noget perfektionistisk. Ja. Kæmpe ja. Og så skriver jeg kompetencer. Altså det her med, at du bruger lige pludselig alle dine kompetencer på én ting. Ja. Både det her med skilte ting og typografi, og du blander det helt sammen i en bog, ikke? Jo. Den bog skal jeg have. Fedt. Ja, det skal jeg. Jeg lige købte Bobæks, eller jeg har ikke købt den, jeg fik den i gave. Ja, den er flot. Ja, de vil gerne have, at jeg selv skal være på forsiden. Jeg var også sådan i starten, hvor jeg bare sådan, der skal bare være et helt klinisk navn. Det skal stå sådan grafisk, lækkert, stille og roligt. Men har du så sagt ja til det der med at være foran? Men jeg tror, vi har fundet en løsning, hvor det kommer til at blive sådan et omslag, man kan tage af. Ah. Ja. Men jeg tror bare, jeg skal gøre det ret grineren, altså. Det giver jo også mening for sådan salgsmæssigt. Lad os nu sige, at du går en tur ind i Borger Idé, eller findes der stadig? Var det dem, der gik konkurs? Var det ikke Arnold Busk? Jo, det var det. Rest in peace, man. Ah, det siger bare meget om samfundet, at boge ting. Altså sådan, altså, det er noget af det vigtigste, sådan der, at du ved, at lære ting at læse og sådan noget. Nå. Det her med billedet. For så går man rundt og så, hey, det skulle da hende få bagdysten. Og så bang. Du ved, bare det der lille salgs. Altså, det ser man ikke på samme måde, som hvis man ser en tekst eller et navn eller et eller andet. Ja. Så det, det er rigtigt. Ja. Så kan man tage det af, når man kommer hjem. Ja, men fedt. Det må da være super fedt. Altså, at være privilegeret til at arbejde på noget, man sådan... Jo, men det er rigtigt. Jeg tænkte faktisk på det, da jeg var på vej hen, hvor jeg var sådan, jeg kommer jo nok til at skulle fortælle om alt det, jeg har gang i nu. Og så tror jeg bare sådan, jeg tænker tit over det, hvor jeg sådan, jeg ville nogle gange ønske, at kunne sådan flyve tilbage og være i den krop, da jeg var 19. Hvor jeg var sådan, tænk, hvis jeg en dag kommer til at opnå det her, eller det her, eller sådan. For det føles ikke på samme måde, eller hvad? Når man er, jeg er dårlig til at sætte pris på det, når jeg er det. Det er ligesom, når man er ude at rejse, hvor sådan, så når man kommer hjem, så går der en måned, så man er sådan, gud, hvor var der fedt i Paris. Hvor var det fedt, men mens man er man der, så er man sådan, ej, hvor er du irriterende, og sådan, alt sådan noget. Så det tager lidt tid. Det tror jeg også, men gør det med det her. Men det er rigtig usundt. Det er usundt. Det er faktisk rigtig stort tegn på, du ved, at man ikke er der 100%. Altså, jeg har det selv på mange punkter sådan, at man er ikke der psykisk, man skal være. Præcis, og det er jo derfor, man bliver nødt til at blive bedre til. Det er jo det, jeg er i gang med nu. Lige nu er jeg i gang med at gøre omstændighederne for at kunne lave den her bog gode for mig, sådan, så jeg netop kan være der og kan nyde det og kan have optur over det og være sådan, hold kæft, hvor er det sindssygt, jeg laver den her, hvor er det fedt, ikke? Og det kan jeg ikke, hvis det bliver noget, hvor jeg stresser igennem det. 100%. Og nu rækker jeg lige fingeren op. Ja. Fordi at, hvad sker der nu? Hvad har hun lige sagt? Det er derfor, det hedder Rejsen. Nå. Derfor podcasten hedder Rejsen. Forstår du? Ja. Fordi at rejsen skal være lige så vigtig som målet. Ja.
Det er rigtigt. Det er derfor, den hedder Rejsen podcasten. Og jeg siger til dig, at hver evig eneste interview, så får jeg på en eller anden måde draget gæsten om til at huske det her. Og, du ved, ikke? Ja. Og så står du med stor smil og sådan... Fedt. Ja. Jamen, det er jo rigtigt. Ja. Det er det. Men det er bare det der med, at sådan, nu er det jo også blevet hverdag for mig at komme ind og lige hurtigt være, lave et eller andet tv, eller være i radioen eller sådan noget. Men da man var mindre, hvis man kunne til at tænke på sådan, det. Wow, ja, altså du kommer til at være på P3 eller sådan et eller andet. Nej, altså, så ville man rigtigt, jo bare have det vildt over det. Jeg ville det give liv sådan, for at have mit eget radioprogram, eller du vil være, bare kom, ja, ind i, bare kom ind i studiet og kigge rundt og være, ja, sådan, åh, sygt, jeg er inde i et radiostudie. Det vil være en 19-årig, som du siger mig, ja, vil jo være sådan, wow. Ja. Og det er rigtig usundt, det der med, at man oplever så mange fede ting, og man arbejder hårdt, og man oplever alt det her, så er det sådan lidt, på et tidspunkt bliver ting bare lidt normalt. Mm. Og når det begynder at blive for normalt, eller det, puh, det er ikke så... Skal man lige kunne zoome. Ja, det er det. Men jeg tror også, det er også mest bare for at sige, at sådan, jeg er begyndt at tænke mig over det, altså på den fede måde. Ja, altså ja, være sådan... Hvad nu? Altså når jeg var lige i sådan et program på DR1, sådan juleprogram her i søndags, hvor jeg var sådan... Så stod, var der en runner, der skulle hjælpe mig noget med noget chokolade. Og så var jeg bare sådan, what? Jeg har selv været den runner, der hjalp med det chokolade. Mm. Og sådan, nu rollerne byttet. Mm. Tænk, det havde jeg aldrig tænkt over, da jeg stod som runner. Altså, det er bare de her ting, hvor man sådan, nogle gange zoomer lidt ud, og så bliver man sådan lidt, får man bliver det lidt fedt. Man bliver faktisk nødt til at minde sig selv om også, hvor man stod engang, og hvor man har stået, hvis man ikke gjorde det, man gjorde. Hvad man har sacrificet af tid, af mennesker, og det, og alle de her forskellige ting. Men så skal man også huske at nyde det. Ja, meget. Fordi ellers er det jo ligegyldigt, fordi altså, jeg var da mere glad, da jeg arbejdede i en juicebar. Mm. Altså, der kan jeg da huske, der var der glad en menneske. Nej, men ærligt snak, fordi der havde jeg ikke alle mulige bekymringer og ambitioner og alt muligt. Og sådan. Jeg hyggede mig bare. Jeg havde grineren. Jeg var PlayStation, når jeg fik fri. Du var tiden stod stille. Yeah. Og jeg føler også bare sådan lidt, når man nyder ting, når man prøver at tvinge sig selv til at ligesom nyde det og huske det, og når tiden står stille, det her med, at der er ikke nogen deadlines, der er ikke nogen pres med tid og alt det, så er det der, man føler, at man lever sådan, du ved, åh, du ved. Yeah. Eller hvis man føler sig som et barn igen. Yeah. Det var også det, jeg talte med, hvad hedder hun... Amanda Colleen, skuespilleren, hende jeg havde en sidste gang, hvor vi også talte om de her ting, men når man kan føle sig som et barn, og det kan man nemlig med det, du laver. Yeah. Du var med håndværk, og du var bager og bog og alle de her ting, og det er de følelser, man skal arbejde meget hen mod, tror jeg. Yeah. Er det også det, du arbejder hen mod i 2021? Mindre arbejde, men mere noget, du godt kan lide rigtig meget, altså sådan... Men det har jeg gjort i 2020. Okay, det har jeg gjort i 2020, virkelig, okay. Yeah. Jeg har sagt nej til 80% af det, jeg kunne have sagt ja til. Altså, ja, men du sagde meget hurtigt ja til mig, da jeg spurgte, om vi skulle lave et madprogram. Det er jo lige mod slutningen af 2020, ikke så? Nej. Men det er også, fordi jeg synes, det lyder fedt. Men, altså, jo, jeg tror bare, det, altså, jeg har faktisk blevet spurgt om det et par gange, sådan, hvad vil du ændre? Er der noget nyt? Er noget, du vil opnå? Sådan, jeg er egentlig meget tilfreds. Jeg håber bare, at næste år bliver lidt ligesom det her år uden corona. Men ellers håber jeg lidt, at det bliver... Sjove projekter og ting, hvor jeg kan udnytte netop mine kompetencer og have mig selv med i det. Og så tror jeg, fandt jeg ud af sådan lidt inden i det her år, fandt jeg ud af, sådan, at jeg synes, det er mere interessant, når tingene ikke handler så meget om mig selv, når jeg kan hjælpe andre. Og når jeg kan også have andre med ind i det, jeg laver. Altså... Så nu for eksempel, jeg arbejder på en udstilling, som skulle have været her til januar. Er det hos Takt? Nej. Er det ikke den? Nej, den er faktisk, den er overstået. Når den er overstået? Det var en mindre udstilling. Men den, jeg arbejder på nu, det er ligesom en soloudstilling. Som hvad skal jeg den også, indhold? Den er med malerier. Okay. Hvilket er ret nyt, fordi at jeg altid har malet hele mit liv. Men jeg havde en lærer på min skole, på mit kunstakademi i Amsterdam, som sagde til mig, at jeg skulle stoppe med at male, fordi det var bare ikke det, var ikke det jeg skulle i hvert fald. Det var jeg ikke så god til. Men hvordan kan en person fortælle, at man er god til at male? Det kan man jo netop ikke. For det er jo en... Altså, ja. Det er så, hvis der er nogen, der godt kan lide, ligesom musik, jo, du kan jo ikke... Altså, ja, der er jo nogen, der er dårlige til at lave musik, men i princippet, hvem er... Altså. Ja, det er jo derfor, det er svært at undervise i kunst. Ja. Altså, og så kom jeg på Kunstakademiet der i New York, hvor jeg havde en anden lærer, som bare var sådan, du er et
talent til det her. Det bliver du seriøst nødt til at blive ved med at forfølge og finde selvtilliden i maleriet igen. Fordi jeg blev virkelig, påvirket af, at der står en ældre lærer, som også er en succesfuld kunstner i Holland, som sagde til mig, at det var dårligt, det jeg lavede. Og så tror jeg, at jeg har sådan kæmpet den op igen. Og så nu arbejder jeg på den her soloudstilling, hvor jeg netop for første gang har inddraget et andet menneske i processen, som er min veninde, som har en kandidat i kunsthistorie, som så har sat nogle benspænd for mig i forhold til at udforme de her værker til udstillingen. Og det, bare, det føles mega fedt, at det ikke kun er mig, og kun handler om mig, men at jeg ligesom har andre med. Mm. Og det fandt jeg ud af her i midten af det her år, hvor jeg var sådan, det er så vigtigt for mig, at der også er andre med på mine. Ja, fordi det føles rejser. Heller ikke lige så fedt at nå målet og fejre målet alene. Fordi ligesom, lige meget hvor meget man tror, at venner og familie og alt muligt og sådan noget, føler lige så meget med i det, man laver, og føler det lige så meget og sådan noget. Så i sidste ende, så er det ikke, altså den passion, man har for tingene i sidste ende, er jo kun en selv. Ja. Altså der er jo aldrig nogen, der kan føle det lige så meget, som du føler det. Nej. Og at stå og fejre det alene, ja. Det er whack. Ja. Nej, men altså, du... Ja, men det er rigtigt. Altså, du, hvis jeg skulle stå på scenen alene, ja, til en eller anden award show eller whatever, eller et eller andet sådan et, det er bare ikke... Det er ikke det samme. Det er sjovt, du har gjort det, de tanker, det her med at inddrage folk, og mindre dig selv. Og... Ja, men det er jo også kommet med, at, sådan, at alle har vil have, at... Altså, når jeg blev spurgt, om jeg ville være med til noget, så kunne det ikke være hvem som helst. De ville jo ligesom have også min personlighed med. Mm. Og det tror jeg bare, jeg havde det sådan lidt, jeg ville sgu hellere have, at I kontakter mig på grund af det, jeg kan med mine hænder, eller det, jeg kan give af idéer og udvikle, end at det handler om, at I vil have mig, fordi jeg har den her tv-personlighed. Fordi ja, det er det værste. Det værste er, når folk kontakter dig, og de ikke har researchet noget. Mm. Altså sådan, hvad kan jeg egentlig lide? Du bare, det er hende fra Baglyst, der vundet, hun skal være med til det her. Hvorfor? Ja. Passer jeg overhovedet ind i det her? Ja. Eller du ved, det er ham der har lavet et eller andet rap, eller hvordan du skal være sådan, bro, altså sådan, jeg føler slet ikke det her. Altså sådan. Og det lærer man jo så at sådan, turde at sige fra overfor nogle gange. Og, og det skal der bare være mere af i 2021. 100%. Ja. Ej, hvor nice. Men jeg er også bare det der med, at det er vildt, hvordan en persons mening, som er lærer eller mentor, eller hvad fanden de er, ligesom kan påvirke faktisk et menneskes skæbne og liv, måske hvis de ikke selv tager det og siger, hey, væk med det. Hvor livret? Ja. Shawarma? Ja. Nå, ej, det har du læst, ja. Ja, vi havde, var det med Camilla Sala? Ja, okay, fortæl mig lige, nu laver jeg ikke fejlen, hvor jeg siger til dig, fortæl mig lige de tre bedste shawarma steder, og så svarer jeg selv. Nu lærer jeg dig svare. Ja. Take and Eat. Hvor er det han? Ja, den ligger. Der er faktisk to eller tre af dem. Der er en, som er sådan lidt skjult, som hvor der bare står sådan et skilt, hvor der står fuldkorn pizza, fuldkorn burger. Nørrebrogade. Okay. Take and Eat. Den har jeg ikke hørt om før. Den skal jeg lige prøve. Den er vanvittig god. Og de har altså også noget, som er ret lækkert, ikke? Ja. Som er lidt en guilty pleasure, som er sådan en shawarma box, hvor der er sådan pomfritter i bunden. Men hvor er det sådan, men de har også tzatziki, hummus, baba ganoush, feta, syltet, alt muligt ned i. Okay. Den er vildt god. Så take and eat. Det er lang tid siden, jeg har været på Durumbar. Man kan godt lide Durumbar. Det er lidt tid siden, jeg har været der. Og så ligger der den her virkelig slum. Det her virkelig slum pizzeria ude i bagsværet, som jeg bare synes er sygt for. Francisco. Det ved jeg ikke, om det er det. Mine forældre er fra bagsværet. Er det rigtigt? Ja. Okay. Det er Café Cisco. Det kan ikke være andet end Café Cisco. Nej, okay, men det er virkelig... Det er sådan, hvor det er en café og et pizzeria. Ja. Ja. Ikke? På hjørnet. Ja. Ja, de laver sindssygt meget. Den er sygt god. Ja, ja. Jeg har nogle gange kørt derud, altså, hvor jeg har været inde i byen. På en eller anden måde, så kommer alle samtaler også tilbage til bagsvær. Har du lagt mærke til det? Ja, der er et par stykker, der kommer i bagsvær, det legende sted. Ja, ja. Ah, men de laver sindssygt pizza. Det bliver han faktisk rigtig glad for. Ham der arbejder i køkkenet, han er uddannet som kok, arbejder fucking hårdt i en tyrk. En, der hedder Mikael, ikke? Ja. Mikael. Han er virkelig god til at lave mad. Altså, der er også pasta og alt muligt. Fuck, hvor griner. Men så skulle du købe deres bedste pizza. Det, hvad er det for en? Det er den med sucukpølse. Er den god? Tyrkisk pølse. Ja. Det er sådan noget hvidløgspølse og sådan noget. Ja, ja, så skal du tage den. Ej, altså, den skal og så skal du bestille det, der hedder turbo chili. Er det den? Det er sådan en chili dressing på en eller anden måde. Mm-hmm. Ja. Den har jeg fået. Ja, den er sindssyg. Men de laver også nogle af deres egne chilier.
Det ved jeg ikke, faktisk. Okay. Det tror jeg. Hvor det griner, at du nævner den. Ja, det er faktisk fuck, griner. Hvor er det hjernet? Ud af, hvor mange der er, ikke? Ud af, hvor mange der er. Der er skal du have min top 3? Ja, kom ind. Lyngby Shawarma House i Kinopalæet. Ej, den er virkelig god. Der har jeg været mange gange. Den er sindssyg. Ja. Den er dyr, men den er sindssyg. Den er dyr. Shake Shawarma på Nørrebrogade. Ja. Den røde, der er libanesisk, ja. Du ved, den lille bix. Ja. Har du spist der, hvad? Ja, det den har jeg. Der har jeg fået falafel. Ja, den skal jeg have shawarma. Okay. Og så Istergade. Ja. Hvad hedder den? Kebabistan. Mm. Med lam. Den der lamme, du ved, ikke? Den er god. Ja. Det er dit, mit tyrkisk brød. Ja. Det er de tre, jeg kører. Så du kører tre vidt forskellige shawarma spots. Jamen, det er ikke fordi så nu, når du siger... Jeg har et program til os, er du klar? Ej, god idé. Shawarma-programmet. Jeg tror, det er allerede med før. Med drugs og fred. Ja. Skal bare ud og smage shawarma over det her, give dem rating op og ned. Altså, er du sygt, det ville være et sindssygt godt program. Det ville være et godt program. Jeg vil gå meget op i brødet. Lave. Ja. I brødet? Ja, det gør jeg jo. Jeg er jo sådan en brød. Ja, hvis man spotter brødet, og man kan se, at det ikke er godt, så bliver det heller ikke en god shawarma. Vil du lave brød til min forretning? I 2021 åbner jeg jo takeaway sted. Det sagde jeg også sidste år, i første afsnit. Eller? Hvad kommer du til at lave for noget? Street food. Jamen, min tidligere sådan Michelin-kok type. Ja. Er det en ægte plan? Ja. Ægte. Okay. Nej, men det er en ægte plan, altså på den måde med, at jeg tror, du er ligesom mig. Ja. Hvis jeg spurgte dig nu, hvor mange planer du egentlig havde, så ville du kunne nævne 20 på et eller andet note, du har. Så ved jeg godt, hvor ægte den plan er. Nej, det er ægte. Den bliver til noget. Spørgsmålet er bare, hvornår? Ja. Du, det er jo ligesom din egen. Præcis. Altså, hvis du sætter dig for noget, så bliver det til noget. Men det er bare på din tidspunkt. På din tid. Det vil jeg gerne. Du ved godt, hvad jeg mener, ikke? Altså, det der med, at jeg kan forestille mig, at du har også mange idéer. Mm. Og du sagde noget faktisk tidligere, jeg har skrevet en note her, og jeg skrev 80%. Har du det ikke svært med det der med, du skal bare svare hurtigt på det, ikke? Fordi jeg er slut og sådan noget. Men det der med at hoppe rundt i ting, så laver du lidt her, laver du lidt her, jo, laver det lidt har jeg svært ved. Jeg skal meget have sådan, at... Ja. Men det kan jeg så også gøre, og så kan jeg være sådan, nu handler det kun om det her. Så sådan, det er du god til at være. Det er jeg god til, fordi jeg ved, hvis jeg ikke gør det, så bliver det halvhjertet, og det kan jeg ikke lide. Så jeg går aldrig ud i det med at lave to ting på en gang. Så er det jo derfor, du er i gang med at rense din kalender og sådan noget. Ja. For du har brug for at fokusere på de vigtigste ting. Præcis. Og ikke alle mulige små ting, fordi man, så har jeg sagt ja til det, og du ved, ja. Men det skal også hjælpe til, for jeg er dårlig til at sige nej. Jeg vil gerne have alt kunne lade sig gøre. Men der er det på det punkt faktisk, ikke, hvor vi minder rigtig meget om hinanden. Mm. Har du lagt mærke til det? Mm. Men på det punkt minder vi ikke om hinanden. Med at sige nej? Nej, jeg er også god til at sige ja og nej, og alt det der ture, lidt blandet, ikke? Men jeg er meget punktlig. Ja. Jeg er meget struktureret. Ja. Altså sådan to-do-liste, kalender. Men har du altid SMA. Været det? Eller kom det efter, du var 25? Jeg tror, jeg tvang mig selv til at blive det. Ja. Fordi jeg fandt ud af, at hvis... Det er ligesom, hvis du spiller fodbold. Du ved. Der er nogen, der er rigtig talentfuld. Mm. Du er en talentfuld fodboldspiller. Mm. Jeg er ikke en talentfuld fodboldspiller. Jeg er ham, der arbejder hårdt. Mm. Og ham, der arbejder hårdt og struktureret og giver den gas og consistent, han vil nogle gange nå længere end ham, der er kreativ og god og talentfuld. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår præcis, hvad du mener. Og det fandt jeg bare ud af, okay, jeg er måske ikke den bedste til nogen ting. Du ved. Så var jeg sådan okay, jeg er ikke den bedste, men hvad så, hvis jeg er den der arbejder hårdest? Mm. Den, der er mest struktureret, den, der er mest punktlig, den, der er mest integritet, den, der er mest efter sig selv og sådan noget. Mm. Så begyndte det lige pludselig at gå fremad, ikke? Jo. Så, men jeg tror bare, at det er bedre for dig, fordi jeg er utrolig kontrolfreak. Det er du også, men du er ikke kontrolfreak på de ting. Mm-mm. Så du vil få fucking meget ud af at uddelegere de ting. Helt vildt. Ja, fordi så kunne du bare blive ved med at være endnu mere kreativ. Mm. I stedet for, at du skal være 20% punktligt, men så kan du bare være 100% kreativ. Helt klart. Plus, jeg kan heller ikke lide at have mange ting. Eller jeg kan faktisk ikke så godt lide at have faste aftaler. Jeg kan godt lide at kunne rykke lidt. den er farlig. Ja, den er nemlig farlig. Okay. Ja, den er farlig, når man er selvstændig. 100%. Jeg vil faktisk kunne snakke med dig i rigtig lang tid. Mm. Men det ville jeg virkelig kunne, men vi bliver nødt til at cutte den, fordi det bliver vi bare nødt til. Jamen, vi har også snakket længe. Men har du følt, der har været længe? Nej, egentlig ikke. Jeg bare synes, det er gået ret hurtigt. Har du husket, der har været kamera på? Nej, ikke rigtigt. Nummer 3, det er fordi, jeg prøver bare at forklare min redaktør, at når jeg laver interviews, så glemmer folk, de bliver så komfortable, at de glemmer, der er kamera. Men det gør jeg også. Ja. Ja. Står der. Nej, prøv at høre, Fred. Det var faktisk var rigtig hyggeligt. Det var rigtig, en stor berigelse faktisk at snakke med dig. Jeg tror også, vi skal snakke sammen på et andet tidspunkt. Mm-hmm. Bare sådan off-cam.
Om alt muligt. Yeah. Det kunne være rigtig sjovt at lave nogle ting sammen. Yeah. Hvis du selvfølgelig synes, jeg er sej nok. Det synes jeg. Jeg synes, det har været virkelig spændende. Ja. Det har da helt klart været det bedste interview, jeg har prøvet at lave. Er det rigtigt? Ja, og hvor jeg har følt mig tryggest. Nej, det er jeg faktisk rigtig glad for at høre. Det betyder meget. Ja. Det er sådan den bedste ros, man kan få som interviewer, tror jeg. Jeg tror også, det er jo fordi, du giver dig selv også. Ja, der er jo meget forskel på... En dag gav jeg bare lidt for meget af mig selv. Man kan aldrig give for meget af sig selv. Det er det, du sagde til mig. Jo, men i interview, så skal man skrue ned. Nej. Det sagde du også, at jeg ikke skulle gøre. Nej, du skal ikke. Det er dig, der bliver interviewet. Det er rigtigt. Og så det er mig, der interviewer, men... Ja. I dag var den... Men jeg tror, i sidste ende, så er det sådan en smagssag. Men ja, vi skal afslutte jo. Mm. Hvad er det sidste, du vil sige i forhold til det projekt, du har snakket lidt om det, men der er sådan en lille hemmelig ting, du lige vil fortælle? Udover de der flødeboller, som man kan spise om sommeren og sådan noget. Jamen, de er dog ikke længere, desværre. Nej. men altså, jeg håber, der kommer til at ske meget mere rigtigt, hvor jeg er på vej hen. Jeg ved bare, at jeg kun laver ting, jeg godt kan lide at lave. Så når der kommer et sjovt tilbud, så hopper jeg med på det. Og jeg tror, at der er jo mange ting, der er i gang med at ske, som jeg ikke rigtig kan tale om. Nej. At sådan er det desværre. Hvilket er meget godt, fordi at ellers så... Så stresser du dig selv. Ja, men jeg tror, der kommer til at ske meget. Så vi ser dig i til middag hos snart. Måske luksusfælden mere. Ja. Ellers så kommer du ind i, hvad hedder det der i værksætter? Hvad hedder den der på DR? Nå, Løvens Hule. Ja, ja. Ja, ja. Det ser du, ikke? Ja, jo, det gør jeg. Det er fucking fedt. Det er virkelig fedt. Det er bygget op på samme måde som Bagdysten. Det er rigtigt. Jeg tror, det er de samme mennesker, der sidder og redigerer det. Jeg sværger, fordi hvordan kan det også være så spændende? Det er jo virkelig spændende, ja. Ja. Fedt nok. Og med det sagt, så skal vi slutte af, og de tre ting, du vil have med på en øde ø, vil være en mand, som du potentielt kunne blive forelsket i. Jeg vidste, jeg ville sige det bare. Et køkken og mine materialer, det har du udtalt. Ja, jeg skulle bare fuck lidt mere. Interview. Jeg skulle bare drille dig lidt der på sidst. Tak for det, og ønsker dig alle held og lykke med i fremtiden. Og lad os se, om vi kan lave en eller anden collaboration. Ja, jeg skal i hvert fald have en til at bage brød til min shawarma ting. Ja. Tak for det. Sikkert. Og til alle lytterne, jeg elsker jer, og I skal nok klare den. Og jul, bare hygge. Ikke tænk for meget på corona. Og 2021, lad os håbe, at det bliver bedre. Det skal nok blive. Come on. Og sidste nummer. Se mig nøgen med Anja. Ja. Skal vi ikke bare spille det? Jo.